Rigtig stort og hjerteligt velkommen til jer alle sammen. Velkommen til Videnskabernes Selskab, der i anledningen af forskningens døgn har sammensat en aften, hvor der er fuld knald på både viden, refleksion og undre, nysgerrighed og ikke mindst bredde. Mit navn er Line Friis Frederiksen, og jeg er videnskabsjournalist og skal føre jer igennem den her super spændende aften, hvor vi har tre helt overordnede emner. Det første emne det handler om øh, nok noget af det mest præsente lige nu, nemlig coronakrisen. Hvad har den gjort ved Danmark? Hvad har den gjort ved os? Hvad kan vi forvente i fremtiden? Så skal vi også ind på kemien, ind på kemiske innovationer, der forandrer verden. Det kan måske lyde en lille smule mere langhåret, men vi omgiver os jo med materialer overalt. Vores huse, vores veje, vores skibe, vores teknologi. Og de her materialer, det består af, at der sker en hel masse ting i de her år, hvor vi kan gå ind og justere lidt på den måde, atomerne sidder sammen på. Det er virkelig, virkelig interessant, hvad man kan der. Og til sidst, så skal vi kigge lidt på eliter. Både de historiske eliter og på eliter i dag. Hvad er eliter egentlig for noget, og hvor nemt er det at blive en del af en elite? Alt det, det skal vi omkring i dag. Vi har seks meget kompetente forskere med os. Dem skal I møde i hold af to. Og vi er så småt ved at være klar til at gå i gang. Men jeg vil lige sige, at I jo kan, både inde på Facebook og inde på hjemmesiden, hvis I følger livestreamen der, så kan I stille spørgsmål undervejs. Så skal vi gøre vores allerbedste på at svare på så mange af dem som muligt. Men allerførst, der kaster vi os altså over covid-19, coronakrisen, som har forandret ikke bare Danmark, men også verden. Og til at snakke med os der, og få gør os meget klogere på den, der har jeg to gæster med som gerne må komme op på scenen allerede. Det er Lone Simonsen, som er professor i naturvidenskab eller ved Institut for Naturvidenskab og Miljø på RUG, med en lang karriere på amerikanske universiteter bag dig. Du har også arbejdet for WHO. Du forsker i epidemier og kan kaldes sygdomsdetektiv, fandt jeg et sted. Og du har det seneste år, de seneste 14 måneder, efterhånden udtalt dig. Et utal af gange i alle mulige medier. Og du og du er overraskende frisk, og her er de stadigvæk, kunne jeg høre dig og tale med dig i telefonen, så tak for det, Lone. Og du har blandt andet også sammen med Viggo Andreasen, der er epidemi-matematiker, fået en, en forskningsformidlingspris fra RUK ja. her i år, fordi I har gjort det så super godt her det sidste år. Og til ligesom at tage den anden side af mynden her i forbindelse med krisen, der har vi Christian Sittervald-Lauta, der er professor i retsvidenskab, men sådan en lidt atypisk en af slagsen, fordi du har specialiseret dig i øh, katastrofer og klima, og har forsket i rettigheder både før, under og efter kriser, hvad man jo må sige, at vi så står i lige nu. Der er virkelig noget, du kan undersøge også her i Danmark. Ja. Så du har fuldt coronakrisen tæt, og du er også formand for katastrofeforskningscentret COPE, og medlem af bæredygtighedsforskningscentret KU. Ja, og øh, jeg ved, at øh, I har talt en masse sammen. Det var faktisk svært næsten at få jer til at holde mund, inden vi skulle gå i gang her, fordi der var så meget at vende og diskutere. Øhm, og Lone, når du du har beskæftiget dig med, med epidemier en hel karriere, hvor stor vil du så sige, at den krise eller katastrofe, vi står i med, med corona egentlig er? Du har jo også kigget på SARS og Ebola og alle de her andre ting. Hvor, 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 hvor voldsom er coronakrisen egentlig? Ja, altså hvis man sammenligner det med alle de influenza-pandemier, som har været der de sidste 100 år, hvor vi alle sammen kan huske spanske syge selvfølgelig, men også dem, der kom efter i 1957, 68 og 2009, så står den her ud som en 100-års-event, ligesom 100 1918. Der er nogle ting, der er anderledes, men, men i forhold til dødeligheden, så er den altså ret alvorlig. Ja, den store forskel er, at i 1918 var det unge voksne eller raske mennesker, der døde. Og den her gang gennemsnitsalderen er gennemsnitsalderen altså meget højere. Men, men antallet af dødsfaldet er, er rigtig, rigtig, rigtig stort. Og vi begynder at se det nu. Vi begynder at se den overdødelighed i, i, i forskellige lande, der har data. Vi kan rigtig få syn for sagen. Og vi ved også at i Danmark, at vi har været rigtig heldige, at, at vi har været i stand til at holde den sådan i æve, så det ikke er gået sådan her. Så selvom man nogle gange har hørt, at nogen har sagt, at det er bare en lidt slem influenza, at ja. det er ikke så meget værre, og, ej, det, så er du ikke enig. Ej, nej, nej, det, det er helt galt set, altså, og det kan man nu se på de data, der løber ind. Det er det simpelthen ikke. Og lige en sidste, inden vi kommer til dig, Christian. Når du så siger, at det meste af de ældre, der er døde, der begynder jo at komme lidt, lidt sådan data om, at i Brasilien for eksempel, er der flere og flere unge, der ja. bliver ramt af det. Det ser man måske også lidt i Sverige. Ja. Flere og flere unge, der bliver indlagt. Hvordan er det billede, og, og, og har du noget bud på, hvorfor det kan være, det ændrer sig? Hvorfor er det så de unge, der bliver ramt nu? Altså det er jo, har noget at gøre med, at vi har fået den nye variant B117, som har spredt sig i, i Norge, Sverige og Danmark rigtig meget her på det sidste, og vi er helt overtaget i Danmark. Og der står man altså med, med sådan en virus, der helt klart øh, flytter sig hurtigere, er mere dødelig, men også der er en eller anden tendens til, den, at den går mere efter de unge. Mm -hmm. Så vi ser data fra Norge for eksempel, hvor man, hvor man klart og altså tydeligt kan se i små tal, at... Så, så tydeligt man kan i små tal. Der kan man simpelthen se, at, at det er meget værre, men måske hvis man er i 20'erne, er med fire gange i så høj risiko for at lande på hospitalet, hvis man bliver smittet, som man var med den originale variant. Og det kan jo altså ændre billedet, det er noget, vi bare er begyndt at forstå nu. Så det er sådan, som altid i den her pandemi, så øh, asfalterer vi, mens vi øh, bygger vejen ligesom. Eller, fordi det er, eller? Ja. Og sammen med vores vacciner og se, hvor modstandsdygtige eller hvor effektive de er mod de nye varianter, ja. der er vel også noget stadigvæk at holde øje med. Ja, her er B117 jo ikke et problem, fordi den er fuldt dækket af de vacciner, vi har, men vi har også de der flugtvarianter, hvor det er en helt anden situation, hvor man virkelig øhm, har nogle par af, af, af forhåndværende smitte eller, eller vacciner over for nogle af de der driftsvarianter og flugtvarianter, hvor det ikke er sådan super god dækning, man har. Mm. altså det, det tror jeg bliver det, steste, det, det, bliver det næste store øh, frontier her altså hvordan skal vi klare de der flugtvarianter hvordan får vi opdateret vaccinerne i, i god tid så vi faktisk kan følge med i det der som er i virkeligheden et våbenskabløb mod viruset. så vi kan få en lidt mere normal øh, verden tilbage ja det får vi ind imellem, så det er ikke helt dårligt altså. Nå, det, er godt. det er godt, der er håb forud og Christian, øh, øh. Hvor stor vil du så sige, at coronakrisen er fra et retsvidenskabeligt synspunkt? Nu har vi haft epidemilov, der har været en masse diskussion om coronapas, vi har de her solnedgangsklausuler. Øhm, hvor, hvor, stor er krisen? krisen derfor? Normalt taler vi om sådan nogle store kriser i, i Afrika i krige, eller hvor ja. det nu kan ja. man ikke, ja. Altså så globalt set. Kan så både globalt set og også mm. i Danmark. Om for Danmark er det her en, en krise i, næsten uden sidestykke fra et juridisk perspektiv. Vi har virkelig fået udfordret vores, Forfatning. Vi har fået udfordret alle de retsapparater, vi har fået bygget op til at håndtere kriser. Snart sagt alle aspekter af, hvordan vi faktisk er i stand til at håndtere sådan en krise og løse de mangfoldige problemer, der opstår rundt omkring i samfundet øh, via, via jure og via retsløsning. Altså, ja, det, 20., det 20. 100's, 21. århundredes største udfordring, mm. altså, det, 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 er der, det er der vel ikke så meget tvivl om. Mm. Der er nogle gange blevet diskuteret det her med, at regeringen er blevet for magtfuld. Mm. Øhm, Går beslutningerne for hurtigt? Politikerne har kun meget kort tid nu til at forholde sig til, til ny lov. Hvordan vil du sige, at det ser ud fra dit perspektiv? Nu har vi lige hørt fra Lone, at det er alvorligt. Men er du den, der står og siger, at det er, det er simpelthen gået for stærkt? Der er nogle grundlæggende retsprincipper, vi plejer at bryste os af i Danmark, og de er lidt blevet trådt under fodet nu her. Det har jeg sagt mange gange de sidste år, vil jeg <laughs> sige. Også i den brede offentlige debat, forsøgt at minde om, at udgangspunktet for alt, hvad der handler om frihedsrettigheder, alt hvad der handler om vores grundlæggende forhold til staten, det er, at staten skal holde nallerne væk fra vores rettigheder. Og undtagelsen skal altid legitimeres af krisen. Man kan ikke vende det på hovedet, som vi lidt har fået gjort undervejs, hvor udgangspunktet, det var, at der var krise og ingen rettigheder til nogen, mm. og så skulle man argumentere for at få det tilbage. Jeg synes dog, og vi lavede nogle store undersøgelser undervejs, hvor vi også sammenlignede med andre europæiske lande, at man må sige, at Danmark har vist, at vi jo har rigtig stærke institutioner. At vi grundlæggende set har en regering og et folketing, der gerne vil frihedsrettighederne. Og de steder, hvor vi er gået for vidt, mm. har det ikke været et forsøg på at træde nogen under fodet, eller øh, at lave overgreb på rettigheder. Det har været fordi, som du helt rigtig peger på, som det altid er tilfældet i krise, man har travlt, mm. man har begrænset information, mm. og man bliver presset til at prioritere. Og præcis derfor er kriser jo utrolig spændende at studere, også fra et spørgsmål om menneskerettigheder, fordi det bliver en slags prisme eller fremkalderviske for, hvad vi i virkeligheden synes er det aller, aller vigtigste, mm. også fra et retteligt synspunkt. Mm. Nu siger du så, at du har stået her de sidste år og talt en masse om, at at vi skulle passe på. Ja. Øhm, og så bløder du op her til sidst og siger, ja. men dog. Men, ja. men er der noget, der bekymrer dig ved det, du har set, også med epidemilov og coronapas, Øh, og en, en ret nylig udmelding om at der måske øh, strækker vi den lidt, lidt længere. Og, øh, er der noget der bekymrer dig? Ja, der er mange ja. ting der bekymrer mig sådan set. Altså hvis vi nu igen lige øh, husker det mindset der hedder at øh, et vi er glade for vores institutioner, der er ikke grundlæggende set noget galt, og to det er fuldstændig almindeligt at begå fejl i kriser. Faktisk så skal vi lære af de fejl. Så vil jeg sige vi så et ret bekymrende øh, forløb i foråret, hvor vi ikke var særlig opmærksom på forholdet mellem de helt centrale statslige aktører imellem regeringen og domstolen og Folketinget hvor jeg synes, Folketinget var meget hurtige til at skubbe ansvaret fra sig over til regeringen. Med et Hvad år var det for et præcist forløb, tænker du på? Ja, men jeg tænker, vedtagelsen af epidemiloven, hvor man ja. i løbet af 24 timer, de facto med meget brede delegationsbestemmelser, gav regeringen lov til at håndtere hvad som helst i et år, uden nogen mulighed for at komme mm. ind. Så det var sidste forår, altså det er ikke sidste forår, forår. Ja. Præcis. Vi havde også nedlukning af domstolene i præcis den samme periode relativt kort tid efter at Mette Frederiksen havde været på talerstolen og fortalt os, at vi stod foran noget, der ville have store konsekvenser for vores allesammens liv. Der var også et forløb, hvor man fik lukket domstolene, uden at det var helt klart, at det var domstolens helt egen vilje. Mm. Og det er klart, det kan være lidt abstrakt at tale om, men fra et retsstatsligt perspektiv, så er det fuldstændig afgørende at vi har domstol der ikke kan lukkes af en regering, uanset forholdene i landet. Domstolene er uafhængige og skal selvfølgelig være det for den dag, der kommer en regering, der kunne have onde hensigter i forhold til vores demokrati, så skal de sige nej. Så den her tredeling af magten, den, den, den blev en lille smule sat ud af spil kort Vi viser som, som nogle, sådan, hvis vi skal være øh, optimistiske, skal vi sige, vi var, gode til at finde løsninger, pragmatiske løsninger på kort sigt, og hvis vi skal være kritiske, så skal vi sige, at vi skal blive bedre til at fastholde nogle af de principper, for de grundlæggende principper, som vi har bygget vores demokrati på, de er altså afsindig vigtige, særligt i kriser. Mm, mm. Øhm. Og lige om et øjeblik vil jeg lige sige til jer, seere, så, øh, så tager vi nogle af jeres spørgsmål, men jeg vil lige tage en lille runde mere, mm. øhm, fordi, Luna, du har beskæftiget dig med epidemier. I... Jeg vil lige... Jeg vil du du rigtig gerne spørge om noget. Ja, endelig. Kom, Kom Men altså, hvad, hvad mener du så faktisk, at det, var, at det var, at der ikke var forberedelse til den situation, var det det der var problemet, eller var det bare ikke givet nok tid? Det ville have været bedre med to måneder agtigt Altså ville det have været, det have været muligt faktisk at gøre noget meningsfuldt på, på en anden måde end det blev gjort? Rigtig godt spørgsmål. Der, der, øh, der er et forløb der går forud ja. for marts. Ja, der var et del med noget vi kunne have gjort anderledes ja. både i forhold til forberedelsen af hvordan vi godt kunne tænke os at håndtere det sådan retligt. Altså hvordan bygger man en epidemilov? men også fra dit perspektiv antager. Jeg, hvordan det, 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 jeg står og tænker på. Konkret øh, forbereder vi en, en krise. Ja. Hvor er vores værnemidler? Hvor er vores teststrategi? Præcis, test præcis. Og hvordan ønsker vi overhovedet at tilgå det her? Hvor er vores strategi i Og hvad kræver den strategi så af infrastruktur, af tænkning, af uddannelse og alle mulige ja. ting? Og så er der jo et forløb øh, efterfølgende. I stedet for at have givet regeringen nøglerne til bilen for det næste år, så kunne man jo have givet det for tre måneder, mens man i øvrigt havde givet sig god tid til at diskutere, hvordan kunne vi godt tænke os at håndtere den her krise? Som du helt rigtigt pegede på før, så er det at håndtere kriser er jo en kombination af at ture, lave langsigtede strategier, og så i øvrigt tilpasse og asfaltere løbende og blive ja. klogere undervejs. Ja. Og det ved vi jo, at i særdeleshed de første par måneder i en krise, der bliver vi sindssygt meget klogere. Enormt stejl læringskurve på, hvad står vi overfor? Ja. Det vil give sindssygt god mening at sige, at nu har vi travlt, ja. og der skal handles. Ja. Det må nogen gøre. Ja. Men vi skal dele med os, have tid til at diskutere grundigt, hvordan vi så gør det. Så der er noget at lære, synes jeg, både designmæssigt, infrastrukturelt, og i optakten frem til, til, til selve sygdommen lavede sit indtog for alvor i Danmark, ikke? Jeg kan godt lide din fremkaldervæske-metafor, det også falder mig ind. At det ja. var virkelig en pandemi, der kan, få, der kan få syn på alle mulige dårligheder i samfundet. Ja. Altså i USA, det er uligheden i adgang til sundhedssektoren, alle mulige øh, fænomener. Altså det var, det var virkelig det, der slog mig mest med den her. Bang, der er det bare. Præcis. I, det kommer du til fra en helt anden vinkel, det er i, Og i katastrofeforskning, der, altså, der er jo, som du ved, øh, der, der bruger man jo meget øh, sådan et, et sårbarhedsperspektiv. Man siger, at katastrofer er i virkeligheden afsløring af vores svagheder. Ja. Og hvis man ser på de kumulerede smittetal fordelt på kommuner i Danmark, mm. så vil man se, at de kommuner, der er hårdest ramt, det er sjovt nok perfekt korreleret med de kommuner, som har den laveste uddannelsesgrad, ja. hvor der er flest, der står uden for arbejdsmarkedet hvor der er flest fattige børn. I virkeligheden, de kommuner, vi præcis som i USA, ville kunne på forhånd have udpeget som værende de mest sårbare over for en hvilken som helst trussel. Om det så var virus, eller om det var vand, eller det var jordskæl eller asteroidenedslag, så var det stadig dem, der ville have været hårdest påvirket af det. Og der er noget at lære Og bruge covid-19 til på den måde at blive klogere på os selv, tænker jeg. Nu nu ved jeg jo som sagt at du har kigget på epidemier i mange år og, og du har været har, har den her katastrofe. Øh, Vidste du vi har forskningscenter? Været samme center. I har været det samme center. Ja, jeg ja, kan, det kan huske du Coop. sagde at du var med til åbningen ved Cope. Ja ja, det er men, men der sagde du nemlig så at du undrede dig over <laughs> at i alle de her katastrofer som Christian og hans center skulle kigge på med der var krige og der var oversvømmelser, og der var vulkaner og der var øh, tsunami og hvad ved jeg. Men der var ikke nogen epidemier. Vi manglede logisk fantasi. Vi manglede Men hvad i alverden er der sket? Jeg mener, der har jo været siddet masser af epidemiforskere verden over, som har kendt, og vi har alle sammen hørt om SARS og Ebola og tænkt, åh, oh, det lyder frygteligt. Hvorfor har vi været blinde for det? Hvad er der sket? Jeg tror simpelthen, det er for lang tid siden, at der har sket noget, der er sket noget rigtig voldsomt. Altså 1918, spanske syne, er sidste gang, hvor vi faktisk havde en katastrofe i forhold til sygdomme og død og unge mennesker og alt muligt. Og siden dengang, så har det været mindre. Og så i 2009-pandemien, som var den sidste, som vi kan se på, der var, det, der var den faktisk mildere i, for, i forhold til, hvor mange der døde end sæsoninfluencer. Så der var en, der passede på sæsoninfluencer. Så, så det var ligesom om, vi, vi var simpelthen, vi, der var, vi havde glemt, af den, den der sorte svane, som det hedder, Black Swan altså Event, at man kan simpelthen have sådan nogle meget, meget sjældne forfærdelighed, og hvordan, hvordan forbereder man sig på det? Vi ja. ja. Der kun er ja, hvide er svaner derovre ude, ja. så vi forventer ikke en sort svane. Det er midten. meget nemmere at forberede sig på, på øh, kræft og, og, og blodtryk og andre ting, som, som, man, som, som er kroniske ting, og man kan styre over tid. Men hvordan gør man med ting, som måske aldrig sker så en masse penge og ja, ja, ja. energi til side til det eller hvad så hvad gør man ja. egentlig og kan vi gøre bedre næste gang så? Ja. Men at der kommer jo ind i fremtiden, det er jo også noget som vores historiske forskning viser. Der Kommer flere pandemier. Mm. Vi ved ikke hvad for en virus det bliver, vi ved ikke hvor alvorlig den bliver. Mm. Så altså, nu skal vi forberede os? Og, og der kommer flere end der har været historisk, ikke? På grund af ja, det af kunne de... godt være, altså da jeg startede i det her felt, der sagde vi at en, en ud af med 40. år, så kommer der en pandemi. Men nu er det ligesom om, det er mere ind hver 20. år eller 10 år. Mm. Mm. Og, og hvad er årsagen til det? Er det befolkningstæthed? Er det, inden, at vi rejser mere? Hvad er... Alt det. Altså. Og, og, og vores øh, nærhed med, med, med vilde, altså, altså virus vildedyr. for vilde dyr er jo, er jo øh, hvordan vi får de der pandemier skabt. Mm. Og der er mange eksempler på, at vi, at vi øh, kommer til at komme tæt på habitater, eller ligefrem mm. udsletter habitater, så, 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 så fuglene eller, eller flagermusene flyver ind øh, i tættere på menneskerne, så har man mm. den der misære. Den, den, Det argument har jeg faktisk hørt før, og der kan jeg godt tænke mig at høre dig, fordi jeg tænker jo, at for 10.000 år siden, mm. der levede vi helt i pakke med naturen, op og ned af flagermus og, og, og vildsvin og hvad der ellers kunne være. Mm. Så jeg har undret mig lidt over, at man så ligesom siger, at nu rykker vi tættere på... Kom, var der også epidemier dengang, som så bare kun var meget lokal, fordi vi levede adskilte i grupper? Ved I noget om det? Altså Man kan godt tænke sig til det, hvis du havde en, en virus som den her, og den opstod i en lille sted, hvor der boede 10 mennesker, så ville den ikke komme nogen steder. Den, den kunne ikke holde sig gående til det næste sommertræf, hvor man mødtes med de andre mm. mennesker, eller hvordan man, man nu boede der. Mens at, at, at de seksuelt overførende virus, de har faktisk en, en bedre chance for at klare sig, og, og, og er nok øhm, kunne kun, øh, klare sig selv, da der var meget få mennesker øh, til at omgås med og smitte videre. Ja. De der, der kun har en generationstid på et par dage, ja. som influenza og coronavirus, de ville have dårlige tider. De, de, er, de, er, de, er de er simpelthen døde ud. Ja. Ja. Øhm, men Christian, hvad vil du sige, for det ved jeg, at jeg har kigget på, hvad vil du egentlig beskrive en katastrofe er? Hvad er definitionen på det? Det var også noget af det, vi talte om i telefonen. Hvad, hvad er en katastrofe? Ja, altså... Man, man siger i katastrofeforskning, at det er et contested concept. Ikke? Det, det er sådan noget, vi skændes om, hvad en katastrofe er. Det er der en pointe der i sig selv, fordi det kan give adgang til penge eller ressourcer, eller det kan give politisk magt at sige noget af en katastrofe. Men man kan sige, at hvis man kigger på alle de katastrofedefinitioner, der er forsøgt, så indeholder de som regel to aspekter. Det er noget, der har negative konsekvenser af et vist omfang. Nogen vil måle det i kroner og øre, nogen vil måle det i impact eller i, hvor meget det forstyrrer os. Og så er det noget, som overrasker os, som er ekstraordinært, der ligger lidt uden for vores forståelse af det normale. Mm. Og så kan vi jo vende tilbage til spørgsmålet fra før, hvordan i alverden kunne en pandemi overraske os. Mm. Vi hører her en af landets førende forskere stå og sige, at det kommer at være 40. år, sandsynligvis hver 20. år, måske hver 10. år nu, hvad overraskelse er der i det? Og hvis du læser det nationale risikobillede fra 2017, som er beredskabsstyrelsens rapport, hvor man forsøger at redegøre for, hvad er de 13 største trusler imod Danmark. lige nu. Der er scenarie nummer 4. En global pandemi, sandsynligvis af coronatypen. Vær opmærksom på, at det vil overbelaste vores sundhedssystem. Mm. Så det var ikke nogen overraskelse, heller ikke for vores beredskabsmyndigheder, og alligevel synes det at vende os fuldstændig på hovedet. Mm -hmm. Og der er noget at lære der. Og var, og var politikerne opmærksomme på det? Det virkede som om, at de ikke var helt opmærksomme på punkt nummer 4 i de har, de har fået den præsenteret i hvert fald, og vi i Danmark bør navigere efter det som et slags kompas i forhold til, hvad er det største, 13 største, som Danmark på en eller anden måde skal navigere i forhold til. Og man så faktisk læste det, og man faktisk omsatte det, det har du ret i. Det tror jeg ikke, man gjorde. Hverken i Beredskabsstyrelsen, eller ikke i Sundhedsstyrelsen, eller nogen som helst andre steder, der burde have arbejdet med det her. Og, og, og der er noget at lære der. Og der er noget at lære, fordi øh, selvfølgelig kan vi ikke holde os parat til alting hele tiden. Mm. Men samtidig, fordi alting er jo prioriteringer, politiske mm. prioriteringer, økonomiske prioriteringer. Nede i kommunen, der skal man vælge imellem, om man vil have en børnehaveplads, eller om man vil have et, sprit af et spritlager. Mm. Og på et eller andet tidspunkt, efter 10 år, så vælger man sgu den børnehaveplads. Ja. Ja. Den giver mere værdi. Det gør jeg også, ja. De lokale politikere har det. Så der er noget med at lære at lave økonomiske incitamenter for de forskellige enheder, vi har på forskellige niveauer, til at mm. det ikke er kommunerne, der skal opretholde mm. et lager af håndsprit og værnemidler. Der er noget med at sikre, at vi som samfund tør se ind i de ting, der kan ske. Og at vi tager han samtaler om, hvad det er for nogle ting, vi skal være parat til, og hvor langt vi skal gå for at være parat til. Jeg tænker du ikke, kun, at vi skal have vacciner på lag og forske, du tænker også retsvidenskabeligt. Hvor, hvor langt er vi parat til at gå, hvis der pludselig kommer en, der er meget præcis. mere dødelig præcis, end corona. Præcis. Det, det, der er ikke noget dårligere tidspunkt at tale om, hvordan en kriselovgivning skal se ud i midt i en krise. Mm. Altså, det er var, jo det var en helt absurd samtale. Vi har lige vedtaget en epidemilov en ny epidemilov i Danmark, hvor at det var fuldstændig umuligt at trænge igennem med argumenter, der handlede om epidemier, for den handlede om COVID-19. Det var det, alle diskussioner handlede om. Samtlige bestemmelser var vasket igennem, hvordan håndterer vi covid-19. Selv argumentet, der handlede om, at det måske ikke er covid-19, vi skal håndtere næste gang, var noget, der på en måde skred hen over debatten. Og så er vi jo slet ikke begyndt at tale om, hvad er det, vi skal lære her i forhold til vores generelle beredskab. Hvad skal vi lære som stat i forhold til at kunne håndtere kriser? Hvad skal vi som demokrati kunne finde ud af for at kunne håndtere de her typer af kriser? For at diskutere grundlæggende magtfordeling til, at hvad et liv er for noget, mm. og hvordan vi skal omsætte det, og for at diskutere, hvor langt vores politikere skal gå for at redde øh, de sårbare af os. Mm. Mm. Så det, jeg skal lige forstå rigtigt, det du siger nu med den epidemilov, der faktisk er vedtaget, er den, som den er nu, også stykket sammen til covid-19, og vil du deraf så mene, at vi faktisk bør om et år, når det forhåbentlig er nærmest over, så bør vi tage den op igen, og så kigge på den. I forhold til og bredt? Jeg tror man med meget stor fordel kunne se på den lov igen, når man stod på den anden side mm. af det her. Det er fordi vi jo har været et forløb igennem siden, hvor vi har lært sindssygt meget. Mm. Og så fordi at lovgivning er jo ikke kun spørgsmål om magtfordeling eller hård magt mellem folketing og regering mellem videnskab og politikere. Mm. Det, det er det er også et redskab. Mm. Det er noget der skal fungere i hverdagen. Det er en huskeliste. Det er noget, der skal sikre, at vi får spurgt de rigtige mennesker, at vi får spurgt folk som Lone undervejs på det rigtige tidspunkt, og det, hun svarer, skal være tilgængeligt for de rigtige mennesker, så vi træffer gode beslutninger næste gang. Mm. Lovgivning er således ikke bare et spørgsmål om, hvem der bestemmer. Det er også et spørgsmål om, hvad der bliver bestemt, og på hvilket grundlag. Ja. Det er det, det skal sikre. Det er en slags institutionaliseret hukommelse. Og hvis vi nu ser det på den måde, ja, så skal vi da selvfølgelig sørge for, at vi på den anden side af den her krise tager alle de erfaringer, al den hukommelse, vi nu kollektivt har kunne opmestre undervejs i de her måneder, og omsætte det til læring, sådan at vi næste gang, vi står i en epidemi, ikke skal finde en 40 år gammel epidemilov frem, hvor vi kan konstatere, at intet af det her kan bruges. Mm. <laughs> og jeg vil lige sige til jer, der sidder derude, at jeg kan se, at der er en hel masse, der kigger med. Og der kommer ingen spørgsmål. Jeg tror simpelthen, det er fordi, at I bare er så gode Ej, til at svare på det hele. I er fuldstændig paralyseret sig. af jeres altså, utrolig uh, interessante indlæg her. Men I kan jo altså stille spørgsmål inde på Facebook eller inde på hjemmesiden. Jeg skal nok prøve at holde øje med, hvad der dukker op. Ja. Men Lone... Du har du jo rådgivet regeringen, du har udtalt dig et hav gange, og jeg kan jo se, blandt både blandt mine venner, og man kan høre det generelt i befolkningen, at snakken, diskussionen, bølger frem og tilbage, det gør den jo så også politisk nu. I starten var der lidt borgerfred, mm -hmm. men gik vi for vidt, eller gik vi ikke vidt nok? Hvad vil du sige, som tør du uh, udtale dig om det? Som, altså, jeg, jeg kan jo huske, hvad der det, skete på det tidspunkt. Jeg kan huske, at, at vi fik et kæmpe, kæmpe chok, da Norditalien gik i knæ og vi så hospitaler, der, der ikke kunne øh, få plads til de syge, og folk, som, som døde, fordi de ikke kunne få den enden behandling, de skulle. Og jeg tror, det var det chok, som faktisk førte til den nedlukning, vi fik. Det var ikke så meget, altså, der, der var ikke meget tid egentlig at overveje situationen. En ting er dog helt sikkert, det er, at hvordan vi så indreagerede, så var det sindssygt vigtigt, at vi reagerede hurtigt. Det kan man se, fordi det er en, det er en virus, der fordobler sig hver fjerde dag. Så hvis man venter sådan en, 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 en 4-8 dage, så kommer der så altså flere generationer til, og mm. der kommer sådan eksponentielt flere øh, tilfælde og dødsfald. Og det undgik vi i Danmark simpelthen ved at reagere hurtigt. Så øh, jeg, jeg føler meget, at vi diskuterer, hvem der gjorde hvad, og hvem skrev mm. de der e-mails og alt muligt. Måske skal vi også være lidt taknemmelige over, at vi faktisk gjorde noget hurtigt, hvad mm. det så end var. Mm. Og så vi ikke stod som Sverige med de mange flere dødsfald i starten og, og alt det der. Men, men hvad vi lige præcis skulle gøre, det var faktisk svært at finde ud af, synes jeg. Mm. Øhm, og jeg vil sige, at den dag i dag, så har vi nu oplevet, at øh, øh, de fleste lande var ligesom Danmark i sådan en, en øh, dramatisk nedlukningssituation en eller flere gange i det her år. Men andre steder, de, de to andre strategier, som for eksempel Sverige havde en meget mere åben samfund, og, og det ville egentlig være rigtig, rigtig spændende at få analyseret alle de data, der kom ud af det, for at lære noget af den her pandemi, og finde ud af, hvad egentlig var de vigtige elementer i de der, så vi kan måske tilpasse vores, vores strategi næste gang, så det ikke bliver lige så drakonisk, som det var den her. Mm. Så som epidemiforsker bliver der en hel masse ja, ja. efterbehandling, kan man sige. Ja. I skal simpelthen til at analysere alle data, ikke bare fra Danmark, men måske hele verden, ja, ja. og se, hvad, hvad gjorde man i de forskellige samfund. Ja, ja. Og vi skal også forstå virkelig, at det her, altså, i forhold til de andre pandemier, jeg har set på, så har den her pandemi, en, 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 den får en betydeligt efterslæb af folk, som kommer til at leve med, med langtidsskader, som vi kalder senfølger. Mm. Øh, og og, og altså, hvad bliver egentlig byrden? Det, er, det er, Hvor lang tid ind i fremtiden kommer det mm. til at være? Og det er sådan en. en nogle, mennesker siger det, altså, nogle forskere siger, at det er rigtig meget det her. Der er rigtig mange unge mennesker, som ender med, med nogle rigtig dårlige senfølger, og, og vi ved ikke, hvor lang tid det varer, fordi vi er kun et år inde i det. Mm. Øhm, det er sådan noget, vi får, sy, vi får syn for sagen. Og jeg, tror, jeg tror, det er virkelig vigtigt, at vi studerer øh, det her fænomen 10 år ind i fremtiden mindst, for, og, før vi er færdige med at forstå udfaldet af det her. Mm. Så det er ikke bare sådan en, en, et chok, som man måske kunne tænke med en pandemi. Ja, den her, den er sådan en siver, eller den er sej. Mm. Det er svære. Nu sagde Christian jo før sådan noget med, at vi skal, vi skal forberede os bedre. Det stod faktisk i 2019 i beredskabsplanen der, at, at det var en risiko, som så ikke rigtig nogen troede på. Det er nok det der med, som I siger, at man har... Det er så mange år siden, så man tror ikke rigtigt på, at det sker. Ja. Men vi skal være forberedt mere næste gang, også retsvidenskabeligt. Hvad vil du sige, hvis, hvis nu vi stod for to år siden, og vidste, at det her ville ske? Altså, hvordan forbereder vi os til den næste potentielle epidemi? Hvad skal vi gøre? Skal vi have staten bag, tilbage på danske hænder? Skal vi bare have større vaccineproduktion i Danmark? Hvad, hvad, hvad skal vi gøre? Altså jeg tror vi skal i hvert fald være glade for den sådan to total udvikling der har været, der har været sådan et kvantespring i vaccineudviklingen. Som jeg tror her under corona er, altså under coronaen som simpelthen øh, i det her tilfælde var, var fordi vi havde sådan en god start på SARS vaccinen i 2003, som var dens rigtig ubehagelige storebror den her, som ikke blev til noget. Den havde en dødelighed på 10%, procent, og det var virkelig skræks, altså, jeg var virkelig bange i 2003 for hvad der ville ske. Men den gik i sin mor igen, og vaccinekandidaterne kom på hylden. Men de kunne så også tages frem igen, og på sådan en rigtig hurtig måde blive til vacciner. Og jeg tror, at hele den der proces har vi fået nogle nye platforme, og en, vi står et meget bedre sted. Næsten lige meget hvad for en pandemi virus der kommer i fremtiden. Mm. Og det, det, der, det er jo også det bedste værktøj, vi har. Altså alt det andet, vi gør, det er jo egentlig bare at, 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 at vinde tid ind til, at vi kan at vi kan få den der immunitet på vaccinemåden, i stedet for at gennemleve en dødelig sygdom. Mm. Jeg, jeg talte i går med, med en forsker, ikke inden for vacciner eller epidemiologi, som sagde, at det var helt usædvanligt hurtigt, at vi kunne udvikle en vaccine på så kort ikke? tid. Er det det? det var, ja, ja. Jamen, altså, det var, det, jeg synes, det er, det, det er et mindre mirakel. Jeg, jeg, jeg blev spurgt meget om det her i starten. Jeg stod sådan og padlede og sagde, et år eller et halvt, to år eller et eller andet. Nogle af mine kolleger sagde, fem år eller aldrig. Nogle ja. kolleger, altså det, det var det var virkelig ikke noget vi kunne have vidst der, altså, så, så jeg synes det er virkelig noget hvor vi skal være taknemmelige med i alt det her mm. Møg, ikke. Mm. Det er at vi faktisk kun havde et år til at, at håndtere den her før vi faktisk får en situation hvor vi har et rigtig godt værktøj mod det. Hvad så hvis der kommer en ny og helt anden type virus? Kan vi så risikere at der tager det fem år eller aldrig? Det der tror en jeg nemlig som jeg siger, jeg tror vi har de der platforme på plads. Nu har vi mRNA-vacciner, vi har nogle nye øh, typer vacciner som vi ikke havde før. Og jeg forestiller mig, at det tror jeg, at folk i, i den her branche øh, vil give mig ret i, at det, at, at, øh, at det simpelthen bliver en hurtigere proces at lave den næste. Det lyder jo i hvert fald godt, ja. som du siger. Og så er der et, et spørgsmål her øh, fra Lisbeth. Nu skal vi da egentlig godt lige finde. Øh, Lisbeth i Og jeg tænker, at det nok går til dig, Christian. Har man forsket i, hvor hurtigt folk glemmer en katastrofe? Mm. Det er jo meget ah, interessant. Ja. Øhm, jeg ved ikke, om man har forsket i, hvor hurtigt folk glemmer en katastrofe i så smalt forstand, men der er i hvert fald masser af forskning, der viser, hvor, vi, hvor forsvinder lidt vi nogle gange lærer fra katastrofer. Mm. Og hvor hurtigt det går efter, at vi har systematiseret vores læring i sådan en smalt forstand, til vi faktisk efterlader den. Da San Francisco blev fuldstændig ødelagt i starten af det 20. århundrede, der gik der ikke mere af, af et jordskælv mm. og en efterfølgende brand. 80 procent af byen, tror jeg, der, der var forsvundet efterfølgende. En helt forfærdelig katastrofe. The city that destroyed itself, kalder man det i USA, på grund af de påståede optøjer. Det er en anden historie. Pointen er, at så vidt jeg ved, så inden for et år, Derefter havde man efterladt de byggekoder, altså de relemanger, man havde lavet for, hvordan man skulle genopbygge byen. Det havde man efter et år besluttet man sig altså for. at det godt sgu for langsomt, det her. Det sker nok I bare. <laughs> det, kan da, det, kan da godt være, at hele byen blev ødelagt af et jordskæld for et år siden, men altså, Fart, ikke? Og, og det mønster går jo igen. Vi har Harvey i øh, USA, orkanen der ramte øh, Houston for, for et par år siden, en af de dyreste katastrofer i amerikansk historie. Den orkan, den kom som en total overraskelse for beboerne i Houston. Men øh, Galveston-katastrofen 100 år før, den havde fuldstændig ødelagt Galveston. Den gik i land tre kilometer fra der, hvor orkanen den var. Grunden til, at Houston kunne bygge sig op til den metropol og den hovedby, det var, var fordi Galveston var blevet ødelagt af en orkan, der det gik de 3 km glemt. derfra. Fuldstændig glemt. Bare cement ud over det hele, der er ud af vækstparadigmer og så videre. Så vi ved i hvert fald, historisk set, og det er der er blevet forsket masser i, at vi er sindssygt dårlige til at lære fra katastrofer. Eller også, er vi sindssygt gode til faktisk at overleve i verden. Der er vel er også en eller anden en fordel, fordel i, at, at man faktisk kommer videre og ikke går hele tiden og er bange. Der er bestemt en silver lining her, men der er noget, vi skal lære, tror jeg, når vi skal fremad. Fordi en ting er, at vi er gode til at komme videre og komme op på hesten og finde den optimisme igen. Men der må være en mellemvej, hvor vi faktisk genopbygger de institutioner, vi skal genopbygge klogere, smartere, indbygget nogle forbehold, der gør, at i hvert fald de mest indlysende fejl kan undgås næste gang. At vi altid fejler på et højere niveau, så at sige. Fordi der skal nok komme fejl. Der fejl. og Der skal nok komme katastrofer også i fremtiden. Ja. Men vi har da nogle ting. Vi har da skyskraber, som godt kan stå og svinge uden at der sker. Altså der er der. Jamen for Søren, og hvis du ser er på... Hvis du ser på... Øh... Udvikling i katastrofer og globalt set, så vil du kunne se, at man har registreret en fjerdobling i antallet af katastrofer over de sidste 40 år. Men antallet af døde i forbindelse med katastrofer, det toppede i starten af 90'erne, og det har faktisk været for nedadgående. Og det tilskriver man jo faktisk, at vi bliver dygtigere. Ja. At og det vi faktisk ikke... bliver dygtigere til at forstå, og tænke og bygge byer, til at passe på dem, der er svagest, til at faktisk at lave effektive og professionelle måder at reagere på at vi bliver dygtigere til at bygge diger, at vi får bedre viden, derved bedre prognoser for, hvordan vi skal have det. Og det betyder ikke, at vi fuldstændig kan forhindre, at jorden ryster, eller at havet slår ind over os. Men vi kan i hvert fald sikre, at der er færre mennesker, der bliver berørt af det på en alvorlig måde. Så selvfølgelig bliver vi bedre hele tiden. Jeg mener bare, at, og det, er meget af det, min forskning på alle mulige måder handler om, handler om at prøve at bruge katastrofer som prismer for både noget mere fundamentalt. Altså, hvad, hvordan er vores retsstat egentlig bygget op? Hvad er egentlig vores opfattelser af ret og retfærdighed, af ansvar, af grundlæggende institutioner over for hinanden? Mm. Øhm, og, og der ligger altså et gigantisk udviklingspotential. Mm. Øh, der, er. Siger, for os der er vi ikke mennesker. i mål endnu. Nej, <laughs> det er okay. altså ikke helt. Øhm, så kommer der ikke her fra Rikke reinhold Petersen, og det går nok mest til dig, Lone. Der er mange forskellige historier om, at de forskellige varianter af covid ikke kan dækkes af de vacciner, vi har nu vi var lige lidt inde på det. Hvor seriøst skal vi tage det? Altså, øh, mange af vaccinerne faktisk dækker rimelig godt. Og, og, nogle af dem ved vi det, fordi vi er, der en af de der kliniske studier har ramt lige et sted, hvor, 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 den ene variant var der. Øh, eller hvor, hvor, man kunne, så man kunne sammenligne den her vaccine over for den variant. Mm. Men ikke alle par er kendt i alle den her matrix her. Så jeg vil skyde på, at de, de, altså de der mRNA-vacciner, vi har rigtig meget af i Danmark, de vil være ret gode over for, for de fleste af de her varianter. Men, men bliver det ved med at være sådan, og AstraZeneca-vaccinen ikke helt så godt. Og hvad er det, der gør, at en vaccine pludselig ikke virker mod en lille variant? Hvad er det, der gør i vores celler eller i vores immunforsvar, at ja. det ikke virker? Nå, men det er jo simpelthen viruset, der finder en vej udenom den der... Øh, den der øh, modstand, som, som kroppen giver den. Mm, den altså, har nogle lidt andre receptorer? Ja, på antistoffer finder og binder og sådan noget. Hvis den, den der binding ikke kan foregå så godt ved, at der foregår en lille mutation, så pludselig har du en, en, sådan en, en, en flugtvariant på et eller andet niveau. Altså det, der har bekymret mig mest indtil videre, det var, hvad vi har set i Manaus i Nordbrasilien. Mm. Hvor vi har set, at de har været igennem hele den første bølge med stor dødelighed. Og hvad sker der så? Så får de den der brasilianske variant og en helt ommer en, en lige så stor og lige så dødelig, eller mere dødelig bølge anden gang. Sådan at deres totale øh, dødelighed er, er kæmpestor, og der var ligesom ingen, så vi, vi kan se i hvert fald på de der epidemiologiske data, ikke ret meget hjælp at hente i de naturlige antistoffer. Så, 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 så selvom du havde været ramt af corona mm. første gang, og man troede nu, at man er afsikret, så fik, kunne de samme personer mm. få den anden variant og blive mindst lige så syge, ja, eller endnu mere ja, syge af ja, den? Ja. Så det spørgsmål, jeg har med alt det her, det er faktisk, hvad sker der så, når man er blevet vaccineret for 6 måneder siden? Hmm. Er det, så, er det så faldet til et niveau, hvor man er i den samme situation som dem med, med, med naturlig immunitet, eller er det stadigvæk bedre? Mm. Og, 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 og hvad hva begynder vi at have data der? Ikke? Fordi jeg tænker, folk er nysgerrige på, skal vi vaccineres hver tredje måned, hvis vi skal kunne rejse ud i verden? Er det hver halve år, er det en gang om året, eller, eller kan ja. vi komme dertil, at den kan holde i 10 år, ligesom nogle vacciner kan? Øhm, ja, altså ja. Jeg, jeg, jeg tror på, at vi ender ligesom øh, at kontrollere den her sygdom, ligesom vi gør sæsoninfluenza. At en gang imellem skal vi vaccineres igen, fordi at der er nogle driftvarianter, som, som, som ikke kan holde sig den der vaccine. Og så bliver man opdateret, så får man en booster af en ny slags. Og egentlig så skulle det være teknologisk muligt. Det er ikke sådan øh, en vildt forfærdelig idé, det der. Og så vil man simpelthen have en situation, hvor vi... Altså jeg tænker på det, som at man tager brøden ud af sygdommen ved at vaccinere alle dem, som er ældre eller, eller svagelige. Så kunne ende op i et hospital. Det er også de middelalderne faktisk, der der kan fylde hospitalerne op. Øhm, jeg ser ikke på dig selv. Nå, ja. Men øhm, det vil sige faktisk, at, at når man har alle dem sikret med en vaccine, så selvom der kører en epidemi, så kan det aldrig øh, vælte samfundet på samme måde. Så bliver det mere sådan en øh, efterhånden sådan en sæsoninfluenza agtig en sæson -agtig situation, vi lever med. Men men noget, som jeg så tænker på med de her influenza-vacciner, det er jo typisk, at vi ser, hvad, for den opstår typisk først i Asien, så ser vi på, hvad er det for en virus, der kommer i år, så ja. tilpas så vi vaccinen, ja. Ja. og nogle år, så, nogle år så, så virker den ikke helt lige så godt, fordi at den måske ikke passede helt, eller virusen har nået at ændre ja. sig inden. Hvor meget kan vi regne med, at vi kan nå at lave en vaccine hvert år, så vi kan nå at få den? Ja. Nu er vi jo så heldige i Danmark, hvis den kommer her sidst. Ja. Men hvor, hvor meget kan vi regne med, at vi ligesom sådan kan være home safe? Altså jeg vil sige, da jeg først hørte om de der driftvarianter, altså hvor hurtigt der kom sådan nogle varianter, sådan nogle, både varianter og nogle, der, der kunne, kunne smitte meget, meget hurtigere, som B117. Mm der tænkte jeg bare, åh oh, nej, men nu har jeg det meget bedre med det, og det er simpelthen fordi, jeg har øh, lagt mærke til at det, er der mange, der har, at de, de, viruset bliver ved med at finde på det samme for at undslippe immunitet. Okay. Og det vil sige, at det, det er ikke sådan en virus med en vild stor øh, fantasi, i hvert fald indtil videre, så man faktisk har en chance for at følge med i det der. De bliver ved med at komme op med de samme øh, mutationer faktisk, med nogle variationer, øh, som man ikke man kan følge med, det tænker jeg. Ja, Men altså det hører ja, til altså, altså, i den der finger, kategori ja. af on nogen eller unknown Ja, Fordi selvom vi synes, det har varet i uendelig lang tid, så er det kun et lille år, og det er faktisk ret kort sådan, forskningsmæssigt at kunne sige noget som helst. Ikke? Ja. Men altså det er jo okay, hvis vi skulle have en booster hvert år, så er det jo til at ja. holde ud. Altså, ja. Det er jo det er ikke usædvanligt for, ja. for sygdomskontrol i ja. for influenza for eksempel. Det er en sjov metafor med virus med fantasi. <laughs> det kan jeg godt lide. Den omkalder vi. Ja. <laughs> en masse gode billeder på netten her. Når jeg siger sådan noget, så, gør, så er så nogle af de mennesker, der går i spagat. Men jeg har lært, da jeg trænede, at man skulle altid prøve at sætte sig på ryggen af viruset og prøve at forstå, hvad den gjorde. Fordi, så kan man, kan man ikke... Så hvordan så tænker lige, du, virus har de personlighed? Nej, selvfølgelig har de ikke det. det. Jeg kan, jeg kan endda yes. huske... På biologi. nu, nu bliver jeg på opdagelse i det der. Hvad sker altså, da jeg læste biologi, der diskuterede vi en dag, om virus egentlig var liv eller ej, fordi de kan jo ikke reproducere sig selv. De skal jo ind i et menneske for at gøre det. Så det var sådan en ja, stor de diskussion De har ingen den tanker, gang. men hvad de vil, de vil jo videre. Altså, ja, det vil de ikke, men, men det skal de jo fordi ellers er de her ikke mere. Så selvfølgelig så, så, så er der forandringer, og der, der, er, der sker øh, altså, mutationer, som kan klare sig bedre end den anden. Det er jo simpelthen... En hel masse evolution lige for øjnene af os. Ja, det sker der simpelthen. Og jeg tror aldrig før, vi har op, vi har observeret så tæt øh, den der evolution, i, i når der kommer en ny virus. Hvad sker der så inden for de første par år? Det er afsindeligt spændende emne at blive meget klogere på, mm. hvad det egentlig betyder. Mm. Det er godt. Har vi set bølger i historiske pandemier? Bølger? Ja. Bølger? Hvad er det for ja. nogle bølger? Ja. Kan det være, at det var nogle varianter, der var? Ja. Ja. Der er en kommentar, som jeg tænker mest går i retning af det retsvidenskabelige, og som det kan være, du har en kommentar på. Mm. Det er fra Jens Ole Stilling, der skriver Transparens. Mm. For eksempel, Søren Brostrøm stod i starten og løb så stærkt som en hest kan rende, motiveret af, at han ikke ville forskrække befolkningen. Senere er det blevet bedre. Jeg foretrækker, at der sandhed. Har I været inde og kigge på? om sandheden, ligesom man siger jo tit i krigen, der er sandheden det første offer, ikke? Har I været inde og kigge på, hvordan det ser ud med sandhed her? Ja, øh, ikke i denne her sammenhæng, men jeg har jo haft den fornøjelse at følge nogle straffesager og andre ting fra udlandet, hvor man i krisesituationer har valgt at tilbageholde informationer for sin befolkning eller for aktører. Og det i efterfølgende har vist sig, at præcis de informationer de var faktisk afgørende for, at man kunne have reageret på katastroferne. Okay. Det ender jo altså i uddannet i straffesager, i, i, i kæmpe store skandaler. Okay. Øhm, altså, og, og, og jeg har været engageret i, i debatten, øh, det, det store hope øh, som de fleste danskere, hvis også okay. efterhånden kender, ikke, som har målt danskernes så de internationale tillid til, til myndigheder, okay. øh, var jo på et tidspunkt ude at sige, at det var vigtigt for tilliden, at der var ensartethed i kommunikationen. Okay. Øh, og, og der havde vi i hvert fald debatten efterfølgende, der hedder, om det ikke var vigtigere, at man faktisk fik et sandfærdigt billede, end et ja. rent billede for ja. tilliden befolkning, og det tror jeg, at hvis man kigger historisk på det, eller i hvert fald på de katastrofer, som jeg har kigget på andre steder i verden, vil sige, at jo, det, det, det værste, man kan gøre i sådan en situation, er faktisk at begynde ikke at skabe transparens, og det tror jeg også, der er noget at lære, både for den siddende regering, og for vores embedsapparat, og alle mulige andre i forhold til, hvordan er det, som man faktisk at vi må tage kompleksiteten med, at der er en, der siger noget, og en siger det på en anden måde, og ja, han har en tredje ja, holdning, men ja. det er faktisk vigtigt for vores demokrati og vores tillid. Og være meget skarp på at få udskilt, hvad er det faktisk, der er videnskabeligt her? Hvad er det, der er øh, anbefalinger fra myndigheder? Hvad er det, der er det videnskabelige råd omkring virus? Og hvad er det, der er den politiske beslutning ovenpå på det? Stole på, at danskerne er modne nok til at kunne håndtere, at nogle gange, der bliver man stillet i situationer, hvor der er informationer, der stikker i alle mulige retninger, og hvor man jo netop skal tage et ansvar som politiker. Og den skillelinje mellem, hvad der har været politiske beslutninger, skøn og hvad der har været videnskabeligt baseret, og nærmest sådan eksakt virkelighed, det, det, det har vi skulle øve os i, alle sammen, tror jeg. Og, og det, der, der er jeg fuldstændig enig med, med, med kommentaren i, at transparens, det må være vejen frem. Det er både, det er både sådan politisk, ideologisk, men også fra et videnskabeligt synspunkt, vil jeg sige, mm. det er det, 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 der vi kan se historisk. Det, det kan gå grueligt galt, det andet. Er du enig i det, Lone? Nu kunne du jo godt stå som det bekymrede tænker, forsker. første gang faktisk, jeg mødte Søren Brostrøm, der havde vi en ret øh, sådan, intens konversation alle sammen om, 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 den der inddæmningsfase, som vi kaldte det. Og vi var nogle eksperter til stede, som sagde, at det var ret hullet, den der strategi, fordi at man kun testede dem, som kom øh, rejsende fra visse lande, som havde feber og andre mm. symptomer. Det vil sige, at alle de mange, som var asymptomatiske nok omkring halvdelen, ville ryge lige igennem, plus alle dem, der kom fra andre lande. Var man. Og, og det uh, tog Søren Brostrøm til sig, og så gik jeg op i presserummet og, og, og fortalte, hvad, hvad vi havde snakket om. Og, og det var, der fik han nogen i en af det der. Det var ikke lige set som en vidunderlig ting. Nej, Nej. Nej. Jeg, men et andet sted så ja. jeg. var Jeg var ja. tilfreds med det, og ja. jeg synes, det var, det var godt gået at, at komme. Altså, at sige det, som det var. Så det var, det var ikke en også. nem sandhed. Ej, at stå med. Ej. Så det er også noget, vi måske skal kigge på fremadrettet, når du siger, hvad gør vi næste gang, at, at politikerne skal passe på med ikke at give mundkå på til, til eksperter og embedsværk? Ja, for søren. Ja, for søren. Og det kræver jo en gensidig modenhed, både fra det politiske, fra vores eksperter, og så sådan set også fra befolkningen, til at de har en modenhed, og til at vise, at, at det kan vi faktisk godt håndtere. Mm. Og det, det tror jeg også, corona sådan set har været med til at give os på alle mulige måder. Give os et indblik i, hvor kompleks, det bagvedliggende datagrundlag faktisk er, hvor mange forskellige retninger der kan være, og så også, at der jo bliver nødt til at blive truffet et valg. Mm. Altså, i sidste ende, bliver vi jo nødt til at vælge en retning, selv når det er svært, selv når der er usikkerhed. Det er meget interessant, når I står og siger det her, fordi jeg, synes, jeg er jo helt enig, og vi er nødt til også at lære befolkningen om kompleksiteten. Jeg kan huske, at jeg engang var med til, at vi ville foreslå et tv-program til tv2 om noget videnskab, hvor man netop skulle vise nogle af kompleksiteterne. Og det blev blankt afvist, fordi deres seere, de ville kun have noget, der var sort-hvidt. Hmm. Og jeg bare tænkte, hvis det er det, de store medieplatforme går ud med, så har vi også en udfordring i, for så forventer folk, at de får at vide, at virker mundbind, eller virker de ikke. Virker de altid, eller virker de aldrig? Og, øh, hvor godt virker vaccinen. Så, så vi er jo nødt til, og det håber jeg jo, man fremadrettet kunne lære, at, at vi går ud og fortæller folk om i højere grad, også fra medierne, mm -hmm. om kompleksiteten i alle mulige spørgsmål. Ikke? Yeah. Øhm, nå, vi så. det håber vi. Ja, og du er med til det, det er godt, Lone. Øhm, så er der et her fra Jesper Schmidt. Øhm, hvad er det, der gør, at, og jeg ved ikke, om du ved det, Lone, vi kan jo, jeg kan jo spørge. Hvad er det, der gør, at nogle mennesker bliver syge alvorligt, og andre ikke gør? Der er en del snak om blodpropper. Hvordan er denne sammenhæng, er det genetisk bestemt for nogle mennesker? Det med blodpropper, det ved jeg faktisk ikke, om der er en genetisk øh, grund til det. Øhm, jeg ved, at der er nogle genetiske risikofaktorer, som er, som er fundet, en blodtype, risiko og andre. Men, men, I forhold til AstraZeneca og blodpropper? Nej, i forhold, I forhold til, til sygdomme og, og blodpropper. Og, og, og hvem der får det mere alvorligt end andre. Og så er der øh, den mulighed, at hvis man får en større dose af viruset, at man så får et, et, et mere alvorligt sygdomsforløb. Men jeg vil sige at der er en masse ubekendte. Det, det er. Der er sådan og hvordan og hvordan får man en større dosis af virus? Altså jeg tænker at du går forbi ind i supermarkedet, han hoster. Altså hvad, hvad, hvornår får man en lille, og hvornår får man, ja, Hvad skal der til for at få en stor? Altså vi ved noget om det fra mæslinger, hvor man faktisk har fundet ud af at dosa er virkelig vigtigt. Men men her ved jeg ikke, men der er en risikofaktor vi ved, og det er den der overvælder alt andet. Og det er alder. Og det ser vi, det ser vi gang på gang i alle mulige studier. Der er ingen tvivl om, at folk som er 94 år gamle står rigtig dårligt over for den her virus i forhold til folk som er 20, 30 år gamle. Mm. Men så kan det altså gå galt også i dem som er unge. Mm. Men det ser vi jo også for influenza. Mm. Altså sæsoninfluenza dræber faktisk nogle øh, børn og unge hvert år mm. verden over. Um, så det er ikke sådan altså helt, men hvem altså, man lige kan forudsige, hvem det er. Det, det der tror jeg ikke vi er nu. Nej, og igen, så hører man jo også historier om 90-årige, som kommer igennem et hårdt coronaforløb ja, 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 ja. og klar den. Jo, jo, men det er jo også det er jo, altså, i de højeste aldersgrupper, der er det på vej på pleje, at man måske 30 procent af mm. dem, som bliver smittet, som dør, så er jo 70 procent tilbage. Der er lige et, et meget konkret spørgsmål også her, som jeg ved, om vi, det kan være, at vi hurtigt kan afklare det, om hvis du ved det eller ej. Allan Stampe Christiansen spørger, er man bevidst om, at D-vitamin kan gøre mennesker mere immun over for COVID-19? Og han henviser så til en artikel på Ingeniøren, som jeg ikke har læst. Ved du noget om, er der noget som helst, man kan gøre for at forebygge? For man skal vel også passe på med at proppe sig med alt muligt, virke? Ikke... Altså jeg ved, at ved... Uh, Tony Fauci, som er den amerikanske sådan, The Man inden for covid, han tager vitamin C og D. C <laughs> det D sygt, jeg forstår. hver dag. Men um, altså så forstår vi jo selvfølgelig, at vitamin D-niveau øh, fluktuerer øh, sæsonbetonet, og det er blevet for, det er foreslået, at det er en af risikofaktorerne, når man har lavet vitamin D-niveau, at det er derfor, man får øh, sygdomme om vinteren for eksempel. Det, jeg tror, det er faktisk svært at holde det her ud fra øh, øh, effekten af UV-indstråling, som jeg tror er en virkelig vigtig faktor. Der er et nyt studie, der faktisk viser, at uv, dræber viran... UV stråling dræber øh, coronaviruset otte gange mere effektivt end, end uh, influ en, en, en influenza-virus. Så der er et eller andet med, med UV-indstråling, det, det er jo bare også igen, der, der er på lidt... Vi ser noget, vi ser, at om sommeren går det bedre. Hvorfor er det? Det er en sæsoneffekt. Hvorfor er det? Mm. Men er det, fordi det er temperaturen? Er det, fordi det er lysindstråling? Det er, er det, fordi vi, vi er mere ja. Det er svært at skilte ad. Altså. Ja. Men hvis det er UV-strålingen, så er der jo endnu større hvad kan man sige, baggrund for, at vi kan blive sluppet lidt mere løs udenfor, hvis det viser sig, at UV-strålingen dræber en masse. For så må det jo være meget værre i supermarkedet og ja. byggemarkeder, ja. end det er, hvis du sidder på en café udenfor. Ikke? Okay. Okay. <laughs> øhm, der var et spørgsmål her, som jeg godt lige ville finde. Øhm, og det er kommer faktisk lidt ind på et emne, som, som vi talte om i telefonen, du, mm. vi også lige skulle ind på, og det er den her famøse mink-sag. Øhm, og der er en, der spørger her, David Filskov, <laughs> nu stikker Luna af, har <laughs> I, I, i hvilke har politiske har tiltag har der været reel usikkerhed om, om lovhjemmelen ud over mink -tiltagene? Så det er sådan, om der har været noget ud over mink -sagen, hvor der har været problemer med lovhjemmelen, øh, og så kunne du måske også lige komme ind på, på mink-sagen. Altså, Øh, ja, der har, der har jo simpelthen været så meget fortolkning undervejs i det her, der handlede om dels, hvor langt kunne man udstrække epidemiloven, var de tiltag i overensstemmelse med menneskerettighederne. Så har man været haft nogle tilfælde, hvor man har diskuteret hjemmen til, hvad man kunne rense hos folk i forbindelse med stopning ved grænser. Øh, man har haft en masse diskussioner i forhold til de data dataovervågningsbefolkninger, øh, man har fået, altså hvor man har fået mulighed for at registrere nogle sundhedsdata og pålægge restauratører og andre at og, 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 og undersøge det. Mm. Øh, og så har man jo i forbindelse med den, øh, med den nye epidemilov, efter vedtagelsen, haft nogle diskussioner af, øh, kunne man udstrække den her nye bestemmelse, hvor man kunne pålægge grupper øh, bestemte restriktioner, kunne man udstrække det til boligkarrer eller hele mm. kvarterer, øh, som forblev, mig bekendt, uafklaret, fordi man faktisk ikke endte med at beslutte det. Men øh, hvor, hvor altså det, det, vil, det vil jeg da selv sige, var hjemsmæssigt rimelig tvivlsomt. Mm. Men det er klart, øh, over dem alle, der står øh, den der diskussion om mink, mm. øh, og det gør den jo i særdeleshed, fordi ikke alene var hjemmesgrundlaget øh, uklart, øh, det var også en beslutning, til en lille, der svarede til en lille storbæltsbro i ekspropriationsstørrelse, og mm. øh, det vil sige, normalt når man træffer beslutninger af det omfang, så skal man være ekstra sikker på, mm. at man står på... Det er simpelthen retsvidenskabeligt, der jo, jo større de er, jo mere... Ja, det er klart, jo, jo, tæt, jo, jo øh... Men det er måske din test i virkeligheden, for ja. der er jo et pandemisk potentiale i den situation. Du har en situation, hvor halvdelen af alle smittede nordjyder har en minkvariant i sig. Mm. Der er alt muligt mulighed for at, at udvikle driftvarianter og flugtvarianter, og hvad har du mm. i den der situation potentielt? Ja. Faktisk så er det jo en en ny zoonoseovergang fra mink til mennesker. Ja, som potentielt som kunne være Som potentielt være forfærdelig, ja. og eller også slet ikke. Ja. Men hvordan skulle man så reagere? Nå, men altså, ah. øh, altså fra mit perspektiv var der jo <laughs> sådan set ikke noget galt i mm. det materielle, den materielle beslutning. Ja. Det var, det, som det ofte er med jurister, det ved jeg godt er kedeligt, det var måden beslutningen blev taget på. Fordi man havde jo rigelig tid til, at man kunne have spurgt Folketinget, som var dem, man skulle have inddraget i det her tilfælde. Der var rigelig tid til, at man kunne have inddraget Finansudvalget, mm -hmm. hvis man gerne ville træffe. Så havde det taget den. to dage ekstra, eller hvad er vi ude i? Det havde taget nogle dage ekstra, men det, havde jo været en, det var jo faktisk en periode, der havde været langstrakt, ja. hvor den her risiko havde været der. Det var en beslutning, man tog som en kombination på det. Så det, at man skulle have ventet et par dage, havde nok ikke gjort det store, heller ikke i forhold til risikoen. Mm. Og man havde jo effektive befolkninger i forhold til afgrænsning af de områder, hvor smitten var og nogle ret vidtgående befolkninger i forhold til, hvis man faktisk fandt dem. Så, øhm så hvad skete der inde i politikernes hoveder? Altså, jeg har tit tænkt på, hvorfor gjorde de det? Fordi havde de ventet et døgn mere, så havde de været over en masse bøvl. Jeg tænker, du nævnte det tidligere. Det står helt for egen regning. Jeg er på vej ud med en artikel om det fra det juridiske perspektiv. Jeg kan ikke forestille mig, når jeg har kigget nærmere på forløbet, at de var bevidste om, at de manglede den hjemme. Og hvorfor var de ikke det altså er det rigtige spørgsmål at stille? Jo, jeg tror, at de ikke var opmærksomme på, at krisen på en måde havde muteret ned under dem. Nu snakker du om mutationer fra dyr til mennesker her, men den havde jo også muteret juridisk. Det var ikke længere epidemiloven, de sad med. De sad med et helt nyt retsgrundlag, men ser helt nye myndigheder, helt ny ekspertise. Men efter i otte måneder eller ni måneder at have siddet med epidemiloven under sig, som gav sig bred en beføjelse, så sikkert et grundlag for at træffe alle mulige beslutninger, så var man ikke opmærksom på, at det hele havde skiftet tilbage til en slags normal tilstand, hvor man faktisk igen skulle gøre sig umage med, at man havde den fornødne hjemmel, og man havde hørt de rigtige aktører. Så jeg tror ikke, de var opmærksom på det. Og så tror jeg, at da de blev opmærksomme på det, så prioriterede de handekraft, viljekraft, som vi jo også ved er vigtigt i kriser, og som jo havde tjent øh, statsministeren rigtig godt tidligt i forløbet, og udvise præcis den handekraft, da man stod med tvivlen, og i det her tilfælde tror jeg, lad os nu se, nu får vi en udredning af forløbet, mm. og tror jeg, det vil vise sig at have været den forkerte beslutning. Og man kan jo sige, at selvfølgelig er de trætte, at de har knoklet et år, og der har været alt muligt på spil, og ting er gået hurtigt, men er det her sådan en ting, hvor du tænker, at det er faktisk, altså, og det er menneskeligt at fejle også, men er det her, når man sidder som politiker og som embedsværk, er det ved at være derude, hvor det er lidt utilgiveligt at begå sådan en fejl? Øh, ja, vi vil meget gerne have et embedsværk og en politikerstand, stand, hvor at der ikke sker beslutninger af den her karakter uden at man er sikker på at man har det fornødende retsgrundlag. Det er klart når vi vi er jo inde i vi er inde i grundlovens nogle grundlovsbestemmelser her, nogle ret grundlæggende grundlovsbestemmelser ingen handler uden at man faktisk har et solidt retsgrundlag. Det er et fundamentalt grundlovsprincip i Danmark. Og hvis det i særdeleshed med drejer sig om privat menneskers ejendom, så har vi en særbestemmelse der siger, at der skal du være ekstra sikker på at loven er der. Mm. Øh, så øh, det, det, ja, det, det, det må mm. faktisk ikke ske, nej. Og så skal vi være tilgivende over for alle mulige ting, men vi skal selvfølgelig også sørge for, at vi husker det her til næste gang. Og der kommer lige et enkelt spørgsmål her, som jeg synes er super interessant, og det er umiddelbart den lige stillet til dig, Christian, men jeg tænker, Lone, at der kunne komme en follow-up på forskningsverdenen. For her står der en fra Allan Gustafsson, der siger, hvad med betydningen for globalt samarbejde over landegrænser, trods forskellige politiske systemer og retssystemer? Kan vi se nogle forandringer og nogle ændringer? fremtidige konsekvenser og fremtidigt øget samarbejde? eller Uha ja, det er et godt spørgsmål. Ja. Vi har kun øh, fire minutter tilbage. Man har en international sundhedslovgivning jo. Øh, en regulering, som i virkeligheden ikke er så gammel. Okay. Øh, og øh, jeg tror, og det ved Lone sikkert meget mere om, end jeg gør i virkeligheden, men jeg tror, det er fair at sige, at, at den ikke virkede efter hensigten her. Hele pointen er, at man dels har opbygget kapaciteter nationalt, men at man i særdeleshed internationalt deler erfaringer stiller viden til rådighed, at man kan stole på hinanden. Og noget af det, der gik galt her, det var, at der ikke blev delt informationer i tilstrækkeligt omfang mm. tidligt nok. Mm. Øh, ja, så, så, jeg så vil jeg gerne lige nå give den videre til Lone. Ja, ja. Hvad, altså, ja. hvad siger du forskningsmæssigt? Hvad har du set? Der var jo lidt diskussion om, vil Kina dele, eller vil de ikke? Hvad med Rusland? Del deres viden mm. i starten mm. omkring? Mm. det gjorde de, de jo. Øh. De smækkede sekvensen, og RNA sekvensen op, så folk kunne gå i gang med at lave øh, testsystemer, test og vacciner lige med det samme. Så der var meget, der blev delt. Og så er der nogle andre spørgsmål der. Men, men jeg tænker, da jeg sad i sofaen og hørte, at nu var Danmark lukket ned, det der slog mig mest, det var ikke det der med at lukke skoler og begivenheder. Det, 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 det er sådan et værktøj, som vi er vant til. Men det der med landegrænser, der, der fløj jeg altså lige op af sædet. Fordi det var, det var nyt. Det, det havde jeg slet ikke tænkt på, at kunne ske. Jeg havde slet ikke tænkt på, at, at, at vi har et EU, og vi sådan ville ende sådan i i hver vores lille. Øh, var det et sted, du tænker, at vi gik for vidt med de kendskab til epidemien og alvorligheden? Så jeg, det, den, den håber jeg. Jeg håber, vi bliver bedre til at... Og jeg, jeg tænker, det skal være en af de ting, vi er, der er med i pandemiforberedelserne, den næste disease X, som det hedder. der vi faktisk finder ud af, hvordan vi skal arbejde sammen øh, i sådan nogle situationer. Det kan godt være, at man er nødt til at lave nogle restriktioner omkring epicentret, der var faktisk, som Norditalien var... Men, men kan, man, kan man ikke gøre det lidt mere, så vi kan komme frem og tilbage? Det, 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 det falder mig ind i hvert fald. Mm. Men, men fremtiden er jo, at vi står med nogle øh, store lande, som har nogle øh, flugtvarianter. Og det bliver nok nogle situationer, hvor, hvor der, det, det bliver besværligt med at rejse til de lande. Og det, og det synes jeg er reelt nok, fordi at noget vi ikke vil have med hjem, det er sådan en mm. brasiliansk eller en sydafrikansk eller en indisk variant. Mm. Og øh, jeg tænker faktisk godt, at vi kunne have fortsat den her øh, snak, og der er også flere spørgsmål, en halv time eller en time mere, ja. og så tror jeg også, at vi skulle have haft en sofa at sidde i. Ja. Øhm. Er det er først lidt mærkeligt, uden min PowerPoint. -slag. Ja, ja det må du få lov at vise næste gang. <laughs> øhm, men det har været super interessant, og jeg tænker, det er meget fint lige at slutte på det her med samarbejde, og, og håbe på, at på trods af alt det hårde, der er kommet ud af det, så har I været inde på, at vi har fået nogle bedre vaccineplatform. vi kan rykke hurtigere næste gang, også hvis det er en mere alvorlig epidemi. Vi bliver forhåbentlig, glemmer vi det ikke, allerede om et år, hmm. som man som set tidligere, men bliver bedre til at fokusere på, hvad er det lige, vi egentlig giver vores politikere hjemme til, og at politikerne holder hinanden måske lidt mere i ave næste gang, øh, og et øget samarbejde. Måske. Og bedre internationalt perspektiv. Bedre internationalt perspektiv. At vi, det går meget godt her. På. Nej, det har vi ikke. Og det er jo noget, der virkelig går mig på. Altså at se, at, at pandemien kører på høje navler. At vi ikke får hjulpet i Indien og Brasilien med vacciner ja. og Sydafrika. Ja, altså det er jo vildt. Altså der er masser, og det kunne vi have snakket også om en mm. time formodentlig. Mm. Altså de altså, uretfærdighedsprøver. Ting der er i det. Ja, og hvad der kan komme ud af det sikkerhedspolitisk politisk ja. efterfølgende. Ja, ja. Det bliver uh, en næste stor diskussion. Bogen. til Christian. Disku ja. Vi skal vi Vi skal ja. snakke sammen. Jeg vil, jeg vil rigtig glæde mig til at læse den, og det håber jeg også, at I ser og vil. For lige nu der skal vi bare sige et kæmpe stort tak til Lone Simonsen og Christian til lauta Tusind tak fordi I kom og uh, have en god aften. Og til andre, der vil jeg selvfølgelig sige, at øh, I skal blive hængende. Der kommer lige øh, en lille pause her på en 30 sekunder til et minut, og så skal vi altså høre om kemiske innovationer, der forandrer verden, og det er vedkommende for både du og jeg, os alle sammen. Velkommen til foredragsaften her i Videnskaberne Selskab i anledning af Forskningens Døgn. Vi har lige haft et fremragende foredrag oplæg her om covid-19 og hvordan den har påvirket Danmark og verden. Og nu skal vi altså have endnu et oplæg fra en helt anden vinkel øh, om ting, der også ændre verden, forandre verden og påvirker vores hverdag helt ufattelig meget, om end vi måske ikke tænker helt så meget på det. Det skal nemlig handle om kemiske innovationer, som kan forandre verden. Og vi skal altså dykke ned i materialekemien. Og det kan måske lyde en lille smule tungt, men alt, hvad vi omgiver os med, som er menneskeskabt, det er jo materialer, vi på en eller anden måde sætter sammen. Og vi er blevet ufattelig meget bedre gennem tiderne til det, men Forskerne er blevet så dygtige her de sidste årtier, at nu kan de jo gå ind og ændre på den måde, de sætter atomerne sammen på, og det giver nogle helt nye muligheder. Og det kan være det, der skal være med til at i hvert fald være med til i høj grad at redde verden, så vi finder bæredygtige løsninger, og så vi kan blive ved med at opretholde en høj levestandard. Og til at gøre os meget klogere på det, der har vi to kemikere med os. Vi har Karl Anker Jørgensen, der er professor i kemi ved Aarhus Universitet og leder af en kæmpestor international forskningsgruppe, der har udviklet helt nye katalytiske reaktioner ved at kigge på blandt andet, hvordan enzymer i naturen de fungerer som katalysatorer. Og du har modtaget både Fondets forskningspris, Ørstemedaljen i guld, Marie Curie guldmedaljen, og så er du European Chemistry Fellow. Så du har virkelig beskæftiget dig med det her i, i en lang, lovværdig karriere. Og så er et af de unge forskerfrø her, som videnskabernes selskab jo også dyrker, Kirsten Mø M. Jensen, der er lektor i kemi ved KU. Du har forsket i USA, og så har du vendt tilbage og etableret i 2015, i en ret ung alder, din egen forskergruppe i København. Og du forsker i energimaterialer. Og vi kommer til at høre meget mere om, hvad energimaterialer egentlig er. Men det er i hvert fald at noget med, at du er særlig optaget af at forstå, hvordan sammenhængen er mellem atom og, og hvilken betydning de har for, hvordan materialer opfører sig. Men allerførst så skal vi give ordet til Karl-Anker Jørgensen, der vil underholde os på bedste vis det næste kvarter. Ja, tusind tak for det, og tak fordi jeg må her i aften får lov til at fortælle lidt om et andet aspekt af kemien, end lige det, vi har hørt under det tidlige foredrag, der jo drejer sig om viruser, covid og en hel masse andre ting. Jeg vil tage lidt udgangspunkt i en rapport, som kom i anledning af, at Jeg skulle helst have den her til at skifte, Jeg kommer nu. I anledning af, at i 2019, der udsendte den UPAC, den International Union of Pure and Applied Chemistry, der er en overordnet paraplyorganisation for al kemi, de udsendte en rapport over i anledning af deres 100 års jubilæum om teknologier, som de mente, der ville forandre verden og gøre en forskel på den verden, vi kommer til at leve ind i. Og på den næste slide, ja, der har jeg resumeret de her 10 teknologier. Og jeg vil primært fokusere på teknologi nummer 2, N-Antioselective Organocatalysis, et forskningsområde, jeg er med til at åbne op omkring over tusindskiftet. Og Kirsten vil senere hen komme ind og tale på, om batteriteknologi. Men inden ligesom man kan forstå, hvorfor det, der hedder n Organocatalysis, måske vil gøre en forskel, på vores fremtidige verden og den måde, vi kommer til at lave blandt andet medicin på, ja, så er det måske vigtigt at se os selv lidt i spejlet. Når vi ser det her fantastiske barn står og kigge sig selv i spejlet, ja, så undrer den. Det barn tager nok lidt mere over. Hvem er det, jeg ser derinde i spejlet? Og andre, der er kommet i en lidt mere moden alder, vi tænker måske ikke så meget på, hvad det er, vi ser inde i spejlet, når vi ser os selv om morgenen. Er det nu os selv, eller er det en helt anden person? Og der må jeg altså komme med den første fortælling til jer her, at det er ikke jer selv, I ser i spejlet, det er jeres spejlbillede. Og hvorfor nu det? Jo, fordi når I ser jer selv i spejlbilledet, jeres højre hånd vil ind i spejlbilledet til venstre hånd. Jeres venstre øre vil ind i spejlbilledet blive til højre øre. Og åbner vi kroppen op, som jeg har gjort på billedet her, så hjertet hos os sidder i venstre side i hvert fald. I de fleste af os, cirka 7.000 af os har hjertet i venstre side, hvor en har det så i højre side. Og indvendigt, der sidder organerne også forskelligt i vores spejlbillede. Så som menneske, der har vi den fantastiske, det fantastiske privilegium, at vi eksisterer kun i en spejlbilledeform. Det andet spejlbillede af os eksisterer ikke. Og så kunne man måske tænke lidt over, hvordan kan det hænge sammen? Ja, grunden til, at det er sådan, det skyldes de molekyler, at vi er opbygget af. Mennesket er opbygget af primært organiske molekyler. Det er et kulstof, som vi ser her til venstre, hvor vi har kulstoffet, der er sat sammen af fire forskellige grupper. Der eksisterer et spejlbillede molekyl af det kulstof. Men det er kun den ene af de her spejlbilledeformer, der findes i os. Og de her to kulstofatomer med de fire forskellige grupper, de er forskellige fra hinanden. De kaldes også kirale. Og hvordan kan det så være? Jo, ordet kiral kommer det græske ord for hænder. Vores venstre hånd er et spejlbillede af vores højre hånd. Ja, det er det samme. Nej, men det er det ikke, fordi lægger vi dem oven på hinanden, er de tredimensionelt forskellige. Og det er jo det, jeg har vist på tegningen her til højre, hvor jeg har taget det ene molekyl og lagt oven på det andet. Vi kan se, at kulstofatomet går i kulstofatom, A går i A, B går i B, men C og det er forskellige. Så de molekyler, der bygger os op, ja, de har muligheden for at eksistere i to former, men det er kun den ene, der eksisterer. Og hvorfor er det så vigtigt? Ja, Lad os nu bringe kemien ind i kroppen og se, hvad der sker, når vi nu tager sådan en spejlbillede molekyl og kommer ind i kroppen. Det, der sker med de her kirale molekyler, når de kommer ind i kroppen, det er, at der fungerer en hel masse kemi. Og sådan et kiralt molekyle, det passer med en bestemt receptor. Det passer ligesom som nøglen i en lås. Så til alle de kirale molekyler, som naturen har skabt, vi normalt får ind i kroppen, ja, det passer som ligesom nøglen i en lås, og det sker den her fantastiske kemi i kroppen. Men til højre på billedet her, der ser vi så spejlbilledet molekyl, og vi ser så, at det passer ikke ned i den samme receptor. Men hvad nu, hvis spejlbilledet molekyl passer ned i en forkert receptor? På verdensplan var omkring 8.000 børn født med misdannelser. Og børnene blev ligefrem kaldt talidomidbørn. her ser vi, hvor galt det kan gå, når den forkerte spejlbilledeform passer ind det forkerte sted, nemlig taldomid som st fandt sted i slutningen af 50'erne og begyndelsen af 60'erne. Dengang var kemi kemikeren ikke så dygtige som i dag, så da Taldomid blev sendt på markedet, der blev der fremstillet begge spejlbilledeformer. Den ønskede spejlbilledeform, som kunne hæmme kvalme og ubehag hos kvinder, hvorimod den anden spejlbilledeform, Pastet ind i et forkert sted i kroppen og medvirke, eller, på, eller til de her virkelig katastrofale følger. Så det, at når vi kommer molekyler eller andre ting ind i kroppen, der er menneskeskabte, at de kan have de her katastrofale følger, ja, det var en øjenåbner, som i den dag har enormt påvirket den måde, man laver medicin på, og også nu her, når vi taler om forsigtighedsprincip i forbindelse med coronavacciner, at det er, gennemgår enormt mange undersøgelser, inden man sætter det på markedet. Og alt det kan man tage tilbage til den katastrofe, det var, da taltomid blev sendt på markedet og de katastrofale følger. Og det vi gør i min forskningsgruppe, det er, at vi forsøger at styre dannelsen af de molekyler, så lidt der kun dannes den ene spejlbillede form. Og hvordan gør vi så det? Ja, det gør vi ved hjælp af katalyse. Katalyse startede i det øjeblik, vores fars sædcelle ramte vores mors sædcelle. På overfladen sker der katalytiske reaktioner, altså ting, katalysator, der fremmer kemiske reaktioner. Og som ses øverst til højre, der ser vi sådan et eksempel på et enzym, som kan katalysere disse reaktioner. Og hele livet igennem, der er vi borte igennem af den fantastiske kemi, der foregår i vores krop, ved den ene katalytiske reaktion tager over efter den anden og skaber de molekyler, der gør, at vi kan leve. Og det første, det nyfødte barn lærer at kende, ja, det er de molekyler, som moderen udsender, der bliver fanget op i næsen, passer som nøglen i en lås ind i receptoren og sender signal til hjernen. Håb, det er min mor. Cirka 70-80% af de materialer, vi omgiver os med, er skabt ved hjælp af katalyse. 20-30% af verdensøkonomien er direkte eller indirekte baseret på katalyse. Så man kan ikke overvurdere vigtigheden af katalyse. Det vi var nogle stykker, der fandt frem til, at hvis man skulle styre dansen af kun den ene spejlbillede form, ja, så bliver man nødt til at se og skærme molekyler ad. Og det har jeg vist på filmen her. Kommer et molekyl ind til højre, ja, så kan vi skærme molekylet af, eller så kan vi danne kun den ene spejlbilledform. form. Skærmer vi venstre side af her, og kommer der et molekyl ind, ja, så finder reaktionen ikke sted. Og det er det, vores krop er så fantastisk til at gøre. Det er det, der finder sted i enzymerne i vores krop, som vi ser øverst til venstre her. Det finder også sted i for eksempel katalytiske antistoffer. Omkring år 2000 kunne man begynde at undersøge det her i detaljer og fandt ud af at de fantastiske kemiske reaktioner, som enzymer kunne skabe, som katalytiske antistoffer kunne skabe. Ja, de har at gøre med små molekyler, for eksempel aminostyre, som den, der hedder prolin, vi har til højre her. Så det, vi var nogle stykker, der gjorde, det var, at vi tog viden fra de her enzymer, katalytiske antistoffer, over i laboratoriet, baseret på naturens byggesten, for eksempel prolin, og der vi skabte vi selv menneskeskabte nye katalysatorer, der kunne skabe de fundamentale byggesten, der skal til for at lave fremtidens medicin blandt andet. Man kan måske illustrere det på en anden måde, som vi ser her. Det vi gør i laboratorierne, det er, at vi laver molekylære legoklodser. Men vi laver molekylære legoklodser, som har en tredimensionel struktur, så når man sætter dem sammen, ja, så får man kun for eksempel en drejning på en spiral, som for eksempel det her her. Og hvorfor er det vigtigt? Jo, det er vigtigt, fordi de her kirale byggestoffer, de her kirale legoklodser, kan man også kalde det, ja, dem kan man sætte ind i medicin. Og når man i dag laver medicin, så gør man det på en helt ny måde, blandt andet baseret på det her, hvor man kan tage reaktion efter reaktion og sætte sammen, ligesom på et transportbånd, og derved så kan man eliminere rigtig mange af de udfordringer, der er tidligere teknologier til at lave avancerede molekyler. Jeg har vist det med et transportbånd til venstre her. Til højre har jeg vist, hvordan begrebet organokatalyse er bygget ind sammen med en række andre kemiske reaktioner, hvor man nærmest putter molekylerne ind hen af vejen, og ud den anden ende får man så det ønskede stof. Det her er en teknologi, som er udviklet i laboratoriet, men ganske hurtigt fandt frem til, at man kunne bruge den også i industrien. Så her et eksempel på basal grundforskning, blandt andet udviklet her i Danmark, som har fået industriel anvendelse. Og det vil jeg tillade mig at give et eksempel på her, fordi det er så vigtigt, at man har grundforskning, fordi det er grundforskningen, der også er med til at flytte for eksempel den industrielle forskning. Den forskning, vi har udviklet for eksempel ved Kemisk Institut Aarhus Universitet, ja, det har fået adgang til at lave det komplekse molekyl, som man ser ned til højre her, som er et stof til behandling af migræne, det hedder telekapant, udvikler den amerikanske medicinalvirksomhed virksomhed Merck. Jeg har vist en række kemiske strukturer her, hvor man starter nærmest med et simpelt molekyl op til venstre, så går man igennem forskellige trin, og inden midt i der kommer nogle grønne molekyler. Det er der, hvor vi har taget enzymernes kemi, bragt laboratoriet, modificeret på det, og her styrer man denne kun den ene form af molekyl. Så går man videre og laver flere reaktioner, og til sidst kommer man så frem til stoffet til et kapant. Det, der gør det her interessant, det er, at når man nu laver kemi i stor skala, så bruger man ikke små reagensglas, men enorme tanke. Og det der kan reducere antallet af de store tanke, man bruger, og manipulationer er vigtigt. Men også kan øge udbyttet per kemisk reaktion. Og ved den her form for kemi, organokatalyse, ja, der får man op til midt i 90'erne procent udbytte, og kemiske udbytte per binding danne er 92 procent. Så er der nogen, der tænker, nu bliver han for kemisk. Er det her interessant? Har det nogen betydning for mig? Ja, det har det. Fordi det her har enorm betydning, når vi for eksempel skal lave molekyler på nye måder. Han er et eksempel på kemi, der er udviklet i Danmark, men som brugt andre steder til at for eksempel lave Tamiflu. Vi er i en coronaepidemi. For år tilbage var det fugleinfluenza, man snakkede om der var der meget debat om, hvorfor kan vi ikke få Tamiflu, som er det middel, man bruger til at behandle fugleinfluenza, hvorfor kan vi ikke få det hurtigt nok, når vi bestiller det? Men hvad der ikke kom frem dengang, det var, at den medicinale virksomhed der har rettigheden til at fremstille det. Det tager 6-8 måneder til 10 måneder at fremstille det. Men baseret på kemi udviklet her i Danmark, men også af en japansk gruppe, der producerer man nu det i Kina, og så stopper man hvad hedder fugleinfluenza ude i Kina, meget mere effektivt ved at bruge de her moderne organokatalytiske måder til at lave tamiflu på. Vores kemi har også vundet indpas i et molekyl, der bruges til behandling af hepatitis C, øverst til højre, også til behandling af et molekyl, der kan bruges til behandling af depression, og nederst til højre et molekyl, som kan bruges til behandling af hjertesygdomme. Så her er et eksempel på grundforskning, der har haft industriel anvendelse, og måske vi kunne ændre måden, man tænker på at lave molekyler fremadrettet. Men ikke nok med det. Det er også grund og bæredygtigt. Der er jo nok ganske få af os, der tænker på, når vi for eksempel tager, hvis man tager vitamin eller andre ting, at når man tager en pille, jamen, så er der altså rigtig meget kemi, der ligger bagved det. Og jeg kommer lige med nogle tal her, der viser, hvor meget affald der er, når man fx for producerer forskellige ting. Her har vi teknologiske udfordringer, bæredygtighed, ud til venstre produkt, olieraffinering. Vi producerer enormt meget olie om året. 10 i til 10 i 8. tons. Men per tons, man producerer, producerer man også affald. Per tons, man producerer, producerer man under 0,1 tons affald. Så der er enormt meget affald her. Gå til medicin. Det jeg her indikeret med rødt. Der producerer man 10 til 10 tredje tons på meget mindre men affaldsmængden er meget større. Hvis man for eksempel tager en pille, hvor det indeholder 10 mg aktiv stof, så er der 1 gram stof cirka her. Men den her, der bliver af affald. Og hvad kan man så ved affald? Ja, her i Nordeuropa, der sejler man rigtig meget affaldet op til denne her ø i Oslofjorden, Langeøjer. Det er Nordeuropas kemikalieaffaldsdepot, hvor man hælder det, man ikke kan brænde af. Det bliver hældt heroppe. Der er plads til affald fra Nordeuropa cirka 10 år mere, så må man se at komme af med et andet sted. Men den her form for kemi, vi står for, ja, der kan man reducere den her affaldsproblematik. Det er mere grøn og bæredygtig kemi. Jeg har to slides tilbage, Line. Godt. Jeg har lige fået et signal fra Line. Det, jeg har valgt at slutte af med, det er det her fantastiske billede af den her unge dreng ude til venstre, der fik tal nu Der virkelig viser, at man Selvom man har talt uvid, så kan man altså godt ville noget. Vi ser til højre en af de seks nulevende danskere, der er ramt af talt uvid. Forsangeren i Sort Sol, Sten Jørgensen. Jeg kunne stå med at spille musik af Sort Sol. Det har jeg valgt ikke at gøre. Vi er videnskabernes selskab, så jeg har valgt at spille et stykke operamusik af en tysk operasanger, der hedder Thomas Kvasthof. Så det er lige til ham cirka et halvt minut. Wing Lord. tage vare på verden. Der er kemi i alt. Vi kan ikke løse verdens problemer uden kemi. Tak for opmærksomheden. Og tusind tak til dig, Karl Anker for et meget, meget nærværende foredrag, hvor man jo virkelig kunne se, hvad det betød for os, og meget, meget rørende og smuk musik her til sidst. Og om et kvarter, når Kirsten har holdt sit oplæg, så kommer altså både Karl Anker og Kirsten herop, og så kan i vær med til at stille spørgsmål til dem, så skriv endelig, hvad I har af spørgsmål inde på Facebook-siden eller inde på, øh, på hjemmesiden på Videnskabernes Selskab, så prøver vi at se, hvor mange vi kan svare på. Men nu vil jeg gerne give ordet til dig, Kirsten Mø Jensen, som sagt lektor i kemi ved KU, og du har din egen forskergruppe, hvor I studerer energimaterialer. Nu er ordet dit. Tak. Ja, for nu skal vi se en lille smule anden slags kemi, end det, som Karl Anker laver. Men i virkeligheden, så kommer vi også til at gentage hinanden lidt, fordi det hele er jo kemi. Og, og jeg vil starte med og måske... Fordi, så oplægget her, som Karl Anker og jeg er enige om, det var kemiske innovationer, der vil ændre verden. Og jeg vil egentlig starte med at gå lidt tilbage og sige, at det er altid kemi, og måske især den slags materialer, vi har, der, der betyder, hvordan vi lever i vores samfund. Og jeg skal passe en lille smule på, øhm, for der er også en historiker til stede. Men jeg vil, øhm, jeg vil starte med at sige, at jeg vil sige, at civilisationens udvikling må være drevet af videnskab. Det er de materialer, vi har til rådighed, der afgør, hvordan mennesker lever. Hvis vi sådan kigger langt tilbage i historien, så har vi jo opkaldt tidsalder efter de materialer, vi har fået til rådighed. Vi er gået fra stenalderen til bronzealderen til jernalderen, og de udviklinger, der er sket, der er den måde, vi har kunne leve anderledes og få teknologiske fremskridt, har været afhængig af, hvad for nogle materialer, der har været til rådighed. Vi kunne fortsætte den, øh, den snak og sige, at da vi fik stål, jamen, så kom den industrielle revolution. Og hvis vi ser på det, vi har haft til rådighed, eller lever med nu, jamen, så har plastik ændret hele vores hverdag, og selvfølgelig computer, som afgør, hvordan vi også lever nu. Så øh, oplægget hedder jo noget med sådan kemiske innovationer, der vil ændre fremtiden. Så hvordan er det, og hvilke materialer er det, der afgør, hvordan vi lever nu og i fremtiden? Og det vi forsker meget i, og som en del af materialeforskningen går på, det er det her med energimaterialer. For det er jo det, der skal til, for at, at vi kan nå til en grøn omstilling. Og jeg vil give et eksempel på øh, en materialetype og en kemitype, som, øh, som har ændret den måde, vi lever på. Og, øh, og jeg vil starte med at snakke om øh, lithium-ionbatterier. Så i 2019, der fik de her tre ældre herrer Nobelprisen i Kemi. Det er John Goodenough til venstre, Stanley Whittingham og Akira Yoshino. Og de fik Nobelprisen i kemi for udviklingen af litiumbatterier. Vi var mange i materialeforskning, som havde, havde glædet os til det her. Fordi John Goodenough, da han fik den i 2019, der var han blevet 97 år. Så vi var mange, der mente, det var på tide, at, at han også skulle nå at have den. For det er virkelig en kemisk opfindelse, der har ændret den måde, vi lever på, og den måde, vi kommer til at leve på. Og det var de her tre, der er tilbage i, i 70'erne og 80'erne, øh, kom, kom frem med, med lithium-ion-batterier. Og jeg vil gerne tale lidt om, hvordan det er atomar struktur og atomar indsigt, der gør, at vi kan, kan fremstille de her nye materialer og, og dermed nye teknologier. Så vi skal have en lille smule kemi og se på, hvordan virker et batteri. Så her har jeg tegnet et batteri, og hvis I kan huske jeres gymnasiekemi, går vi lige fremad, så så i sådan et batteri så er der det, der hedder redoxreaktioner. Det er ikke helt vildt vigtigt, men det, det handler om, det er, at ind i et batteri, men der er der elektroner, der løber. Så jeg har tegnet de små øh, elektroner her. Ups. Øhm, og Det er en strøm, der løber. Og det kommer, fordi der er kemiske reaktioner, reduktioner og oxidationer, som foregår i batteriet. Når man så har øh, sådan en negativ ladning, som løber ind i batteriet, så, øh, så skal vi sørge for, at når vi har et kemisk system, at der skal være ladningsbalance. Så når jeg har en negativ ladning, altså en elektron, der løber, så skal jeg også have noget positiv ladning. Så i et batteri, ligegyldigt hvad for et slags batteri det må være, så har vi så også nogle andre ladninger, der løber. Og i et lithium-ion-batteri, der er det så lithium, der bevæger sig samtidig med elektronerne. Og det var det her, der ligesom gav forskellen dengang, at de her tre... Den anden, John Goodenough, de, de kom frem med litiumionbatteriet. ion batteriet Men det var det her med at bruge litium som den her positive ladning, der skal bevæge sig. For hvorfor litiumioner? ioner Her har vi det paradiske system, som er, er vores byggeklodser. Og litium står heroppe. Litium står op til venstre. Det er fordi, det er en lille bitte ion, som er nem at bevæge rundt. Så det vil sige, at vi bruger litium, fordi den er nemt at flytte rundt inde i det her batteri. Men for at vi kan bevæge den her jon, så skal vi også sørge for, at der, at den har noget at bevæge sig i. Så når man skal udvikle den her slags materialer eller batterier, så skal vi sørge for at kigge nærmere på for eksempel den her elektrode. Og inde i den, der har man så nogle, nogle partikler. Det, er det er billeder af nogle partikler, der sidder inde i sådan en elektrode her. Og vi har 10 mikrometer hernede. Og hvis vi så kigger nærmere på den, jamen, så kan vi så se, den atomare struktur. Og det er det, det hele handler om. Fordi et ionbatteris materialer skal jo så bygges op, så lithium kan bevæge sig inde i materialet. Så vi skal altså sørge for, når vi udvikler den her slags teknologier, at vi har helt kontrol over den atomare struktur, hvor lithium kan bevæge sig. Og lithium, det er det, jeg har tegnet blot her. Så de sidder sådan nogle lag, der kan flytte sig frem og tilbage inde i batteriet. Og det er det, det hele handler om, det er, at vi skal kunne fremstille præcis de materialer med de atomarstrukturer, der skal til, for at jonerne kan bevæge sig. Øhm, de batterier, vi har til rådighed lige nu, det er, der er en, også nogle... Problemer. For det første så øh, tror jeg alle kender, oh, det var den her ned, øh, at det tager tid at lade op, vores telefoner dør for tidligt. Elbilerne er måske ikke så interessante, hvis de ikke har en stor nok øh, rækkevidde. Og så er der en hel masse sikkerhedsproblemer. Øh, der er en gang imellem med i nyhederne noget om elbiler der går i brand, men også øh, for nogle år siden, der var der den her øh, Samsung katastrofe, hvor, øh, hvor man ikke må tage sin Samsung telefon med om bord på fly, fordi at batteriet gik i brand. Og det handler om den måde, som batteriet er bygget op på. Og Karl Lange, han nævnte øh, tidligere den her liste, som den kemiske forening UPAC havde lavet, af opfindelser, der vil ændre verden. Og der øh, er de her lithiumbatterier altså også en del af det, for det er en helt ny form for lithiumbatterier, som, som har været fokus på her. Det, der nemlig bryder i brand <laughs> inde i den her slags batterier, og oh, det er jo en forkert vej, det er... Øh, hvis vi kigger på det, der hedder elektrolytten, det er den måde, hvor ionerne de kan bevæge sig, eller det er det, som de bevæger sig i mellem øh, de her to elektroder. Og den her elektrolyt, det er typisk noget flydende. Det er nemt at bevæge sig i noget flydende, hvis man er en lille ion. Men til gengæld så er det også det, der kan gøre, at ting bryder i brand. Så derfor er den store, store opdagelse nu, eller det næste trin, det er at lave det, man hedder et faststofbatteri. Og det var altså det, som UPAC så havde sagt. Det er en af de næste store teknologier. Og øh, et faststofbatteri, der skal man så sørge for, at de her ioner, de igen kan bevæge sig meget, meget nemt mellem alle materialerne. Og, øh, og det giver altså nogle udfordringer. Fordi nu skal vi ikke kun sørge for, at ionerne, altså igen de her små litiumioner, de kan bevæge sig ind i et materiale. De skal også kunne bevæge sig fra materiale til materialer. Så derfor så er det så vigtigt, at vi som kemikere, kan designe materialerne så præcist og sætte atomerne sammen på måder, som gør, at, at elektronerne og ionerne nemt kan bevæge sig i de her strukturer. Og det er det, som vores forskning handler om. Og man kan kigge lidt på, hvordan den her slags ting så sker. Det, der typisk sker, det er, at der er nogen, der får en god idé. Så er der en kemiker, der går i laboratoriet. Så kan vi måske bruge nogle metoder til at, at se på, hvad er det så, vi har lavet i laboratoriet? Altså finde ud af, hvad er den atomare struktur, og hvordan sidder atomerne sammen? Så kan vi teste, hvordan de øh, batteriet det virker, eller øh, materialet virker i andre teknologier. Og så kan vi få en eller anden forståelse af sammenhængen, og så bliver vi hele tiden bedre til det. Fordi ved at forstå den her sammenhæng mellem atomar struktur og den måde, materialet ser ud på og virker på, jamen så kan vi lave endnu bedre materialer. Og det er den måde, man ligesom er kommet frem til alle de teknologier, vi har nu noget af det, man for eksempel ser på, det er nogle nye batterimaterialer. Fordi Karl Lange har snakket også det her med, at når han i sit laboratorium og hans gruppe i laboratoriet, så arbejder de så præcis på at se hvordan, eller at udvikle metoder, hvor atomerne sætter sig sammen på den rigtige måde. Og hvis man er i en organisk kemi, så er det noget, man er rigtig god til. I den her uorganiske kemi, eller i materialekemien, som jeg beskæftiger mig med, der har vi mindre kontrol over den måde, atomerne sætter sig sammen på. Så det vil sige, at når jeg skal lave et batterimateriale, som for eksempel de her niobium- og wolframaxider, hvor jeg viser nogle atomare strukturer her, så er det sværere for os at vide, hvordan præcis de her atomer de sætter sig sammen. Og det skal vi have kontrol over, for vi skal kunne styre præcist, hvordan de samler sig, for alle de her materialer vil have helt forskellige egenskaber. Øhm, og der har Langer nævnt også legoklodser. Så det er sådan, vi også tænker som kemikere. Kan vi finde ud af, hvordan de her legoklodser rent faktisk sætter sig sammen, og så danner lige præcis de strukturer, vi skal bruge? Der skal vi kunne se ned på atomarskala. Vi skal kunne følge, hvordan de atomar legoklodser sætter sig sammen. Og øh, det bruger vi røntgenstråler til. Men Vi kan ikke se med det blotte øje, så vi skal bruge noget andet til at kigge på de her strukturer på. Og der bruger vi røntgenstråler for ved at kigge med røntgenstråler ind på den her syntese, altså fremstilling af materialet. Jamen så kan vi få en idé om hvordan Legoklodserne samler sig, og så kan vi forstå hvordan vi laver de næste batterier og de næste materialer og de næste teknologier. Øhm. Nogle af jer har måske hørt om de muligheder, vi har med røntgenstråler rundt omkring i verden. Og på den anden side af Øresundsbroen i Lund, der ligger Max 4, som er en stor synkrotron. En synkrotron det betyder i virkeligheden bare sådan et stor røntgenmikroskop. Der kommer røntgenstråler af så høj intensitet, at vi kan kigge ind på kemiske reaktioner. Så vi kan se kemiske reaktioner, og se at de sker, og hvordan atomerne sætter sig sammen. Og det er noget af det, vi laver i min forskning. Hvor vi netop bruger materialerne, eller undskyld, røntgenstrålerne, til at følge en reaktion, og dermed kunne forstå, hvordan legoklodserne sætter sig sammen. Og det har givet helt nye muligheder. Både i forhold til at se, hvordan reaktionen sker, men også for eksempel til at se, hvordan bevæger de her litiumatomer sig og joner sig inde i batteriet. Så det her med ny teknologi, for eksempel i røntgenspredning, jamen det giver jo så også, også mulighed for at lave ny teknologi til nye materialer. Så det er den her, det hele handler om, at øh, vi får hele tiden mere indsigt, for eksempel i uh, atomar struktur, og det gør, at når vi kan se det bedre, jamen så kan vi få en bedre forståelse af, hvordan vi skal lave nye materialer. Og der kan man slutte med, med at gentage Karl Angren en lille smule. Så hvis man kigger på... Øh, hvordan vi går fra grundforskning til teknologi, så går der cirka 20 år, fra vi har lavet noget i laboratoriet, til vi får et produkt. Så det vil sige, at det der med, at vi skal svare på om 20 år, hvad vi skal bruge af teknologier, det kræver altså grundforskning nu. Vi, skal vide, at vi ved ikke helt, hvad for nogle spørgsmål vi egentlig skal stille for at udvikle fremtidens materialer. Så derfor så skal vi stille alle mulige spørgsmål nu. Og det er grundforskning, der ligesom danner grobund for alle de her fremtidsteknologier. Det her det er den artikel, som John Goodenough, som han hedder, han skrev i 1900, og jeg engang huske øh, om det første lithium-ion-batteri, der rent faktisk virkede. Og øh, det her det er sådan så det er et journal, der hedder Solid State Ionics. Det er ikke nature eller science. Det er ikke en af de her store kemisjournaler. Og det var heller ikke en, noget, der fik specielt meget opmærksomhed dengang. Ti år senere, der kunne man få et kommercielt lithium-ion-batteri i sådan en øh, håndholdt camcorder, og det er altså samme teknologi, vi nu bruger i Tesla. Så vi skal kunne spørge, eller vi skal kunne sætte os i good enough sted og sige, vi ved faktisk ikke helt, hvordan det ændrer verden, men vi skal ture og udvikle nye teknologier og have plads til det. Good enough, han patenterede aldrig sit batteri, så det er ikke ham, der har tjent penge på det her. Så det er egentlig mit, mit sidste øh, ja, budskab at det er grundforskning, der danner grobund for fremtidens teknologier. Tusind, tusind tak også til dig, Kirsten, også for, ligesom Karl Anker, at slå et slag for grundforskningen. Øh, og i det mindste, når nu John Goodenough ikke selv tjente penge på sit øh, batteri, så er det godt, at han nåede at få Nobelprisen, inden, øh, inden det var for sent. Ja, tak for et godt oplæg. Og nu må Karl Anker jo også komme op, og så øh, ja, har vi sådan nogle fine krydser her på gulvet, sådan at, at vi er sikre på, at I alle sammen kan se os derude, så det håber jeg, I kan fordi nu er der så 20 minutters tid, hvor øh, vi kan samtale, og hvor I altså også kan stille spørgsmål, øh, hvis I har nogen. Der var lige en ting, der undrede mig, da du sagde det her med, øh, Kirsten, at øh, det var faktisk sværere i uorganisk kemi at holde styr på atomerne end i den organiske kemi. Og jeg ville jo umiddelbart bare tænke, at i alt det, der er levende, der vælter det hele rundt. Så hvorfor er det sværere at holde styr på... Jo, eller atomerne i den orga eller uorganiske. Det kan være, jeg ved ikke, hvem af der helst vil svare. Så øhm, det handler måske lidt om de kemiske bindinger, vi ved, der skabes. Så, øhm, så handler det også om, at vi bruger hele det periodiske system, så, øh, så der er mere at vælge imellem. Men, øh, men de kemiske bindinger, der skabes, kan være svære at styre, øh, når vi danner de her ikke-molekylære stoffer, som, som de fleste af de faststofmaterialer, som vi bruger, er. Så vi har svære ved at kontrollere, hvad der sker, fordi vi egentlig mangler en indsigt. Og det er der, hvor de her studier af dannelsen af materialet kommer ind. Og det er noget af det, vi laver rigtig meget, for at forsøge at forstå, hvordan går vi fra for eksempel noget flydende til et kim af en krystal eller noget fast, som så udvikler sig. Mm. Og selvom vi har kigget på det, eller andre har kigget på det i 100 år, det, så, så har vi ikke helt kemisk forståelse for, hvordan det sker. Mm. Men øh, det håber vi, vi får, så vi kan... Kom efter organikerne. Ja. ja, fordi jeg tænker jo umiddelbart, at, at, at øh, der er meget mere på spil i det levende. Der er mange flere ting, der er ukontrollerbare, Men er dit det samme svar, som det, Kirsten giver? Du skal tænke på organisk kemi, den måde, jeg præsenterer det på, det er jo baseret rigtig meget på, hvad foregår derinde i du og jeg, enzymernes mm. verden. Ikke? Der er enormt kontrolleret. Og ved at bringe den viden for eksempel over i laboratoriet, mindre molekyler, mere kontrollerbare lettere at modellere også og studere i laboratoriet, men også lave avancerede beregninger på, gør, at man derved får en, en noget mere nuanceret forståelse end de, de udfordringer, Kirsten står med. Men jeg er da sikker på, at mødes vi her igen om 20 år, Jamen så er Kirsten, hun vil sige det, jeg siger nu i dag. At der har de styr på det? Ej, altså, jeg der har de styr skal på. Kirsten det Kirsten nok finde ud af. Det er med den forskergruppe, det skal den nok øh, få styr på. Hvis nu så vender jeg tilbage til dit oplæg, Karl Anker, for du sagde det her med de her kirale øh, molekyler, altså hvor vi kun har den ene inde i kroppen. Ja. Hvordan i alverden kan det være? Ved man, hvorfor er det så blevet den ene venstredrejet eller højredrejet, vi har inde i kroppen, og ikke den anden? Man ved i hvert fald en del, fordi man har jo set det fra meteorer, der kommer ind ud fra verdensrum. Der har man jo nogle få gange fundet meteorer, hvor der blandt andet er aminosyre i. Og ser man på de aminosyre, der er kommet ind ud fra verdensrummet, så har de samme rumlige form, som de aminosyre, der er inde hos os. Og der er jo nogen, der mener, at det univers, vi, vi befinder os i, der for skabelsen af det, der var der sådan set kun den ene spejlbillede form, der blev dannet, mm. og derfor er vi udviklet til at kunne være den ene spejlbillede, eller baseret på den ene spejlbillede form af molekyler. Mm. Og der er så også nogen, der mener, jamen så findes der så et univers, der er vores univers. Ikke? Og det vil jeg jo sige til dig, hvis du møder dit spejlbillede i det spejlede univers, næste gang du går ud og handler, så lad være med at hilse på det, fordi hvis du hilser på dit eget spejlbillede, så bliver du bare til en lysstråle. Okay, det vil jeg lade være med. Det var ja. det var meget godt råd her med, givet videre. Chancen er nok begrænset for, at du møder det. Ja, man kan sige, det er der, vi kommer ud i det meget filosofiske, hvis ja. der findes et helt spejlet univers ja, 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 ja. et sted. Ja, ja. Øhm, men, men vil det så sige, at det kun er, når vi mennesker begynder at rode med de kemiske eksperimenter inde i laboratoriet, at vi så får de her modsatdrejede molekyler, som så gav anledning til blandt andet taldomidbørnene. Man, man ved også, at for eksempel i vores hjerne, er der for eksempel nogle af de her aminosyre, der vender sig ind i hjernen på os, mm -hmm. på, med nogle avancerede kemiske processer, og nogle af de sygdomme, der eksisterer i hjernen, jo mere de her, et af de her molekyler kan vende, vende sig i hjernen, jo mere får man den sygdom, så for eksempel, man mener, at skizofreni er er en af de sygdomme. Altså, hvor der pludselig opstår spejlbillede, ja, på en eller anden en måde, så en ender en ja, sig. Ja, og det fortæller, hvor kompleks den her verden er, vi er i, og hvor fint følende vi er. Men altså, de, de molekyler, som styrer rigtig meget af den kemi, der foregår ind i vores krop, der er der kun den ene der findes. Mm. Og det er jo det der udfordring i laboratoriet, når man skal fx lave medicin, eller hvis man skal lave for eksempel ting, man skal bruge til plantebeskyttelsesmidler, hvor det også er levende ting, jamen så skal man finde noget, der er meget mere selektivt kun, og for eksempel hvis det er til plantebeskyttelsesmidler slår kun de øh, ting, man vil beskytte, eller midler, eller hvad det er, mm. kun lige den ene ihjel. I, i mm. Kirsten, nu beskæftiger I jer med materialer i forhold til batterier, og du var selv lidt inde på, at der var et stykke vej endnu for, for at komme helt i mål med eldrevne biler og en hel række andre ting. Og man snakker jo også meget om det her med, at vi har vores vindmøller, vi har vores solceller, men hvad gør vi, når solen ikke skinner og det ikke blæser? Der skal vi, have, vi skal kunne lagre energien i blandt andet batterier. Mm. Er det også øh, lithium-ion-batterier, man skal bruge der? Eller, eller tror du, der kommer noget helt nyt, som vi ja. om 20 år ikke aner, hvad er? Altså, ikke nu ikke Jeg vil sige, i virkeligheden er vi ret langt på det felt også. Og vi kan, altså, vi kan jo lave fantastiske batterier nu. Det koster bare... Meget. Og, og vi bliver nogle gange sådan, øh, begrænset af de materialer, der er til rådighed, og også den mængde øh, sådan kobold, som er til rådighed. Mange af de sådan, rigtig gode batterimaterialer, de indeholder kobold, som er dyrt og giftigt, og det vil man gerne erstatte. Så, så i virkeligheden, så kunne vi sagtens lave alle de batterier, vi skulle have til at have alle sammen have elbiler lige nu, men... Øh, men det er for dyrt. Men der, der er nemlig rigtig meget fokus på også det her med så at gøre det billigere og gøre det større. For hvis man for eksempel skal, skal opbevare energi fra vindmøller, som vi så kan bruge når det ikke blæser, så kan vi gøre det i batterierne, men vi skal helst have noget der bare er meget meget billigere. Mm. Så, øh, så der er rigtig meget fokus på batterier for eksempel. Vi har meget mere natrium end vi har lithium, og det er billigere. Øhm, så vi kan, vi kan bygge, bruge nye materialer. Men det er jo samme idé. Vi kender den atomare struktur, og så kan vi designe et, batteri, et, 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 et materiale og et batteri, der dermed virker, som det skal. Mm. Og det er sådan noget, der måske ikke behøver at virke lige så hurtigt og lige så godt, men som, som kan fungere øh, på længere sigt. Og i den diskussion, der har man jo også... Jeg synes egentlig, det vil have været nogle år siden, man hørte det meget, men det kommer stadigvæk op en gang imellem det her med, at, at vi nogle gange skal bruge sjældne grundstoffer, sjældne mineraler, mm. i blandt andet vores mobiltelefoner, og der var sådan en rygter om, jamen om 10 år, så er der, findes der ikke mere af det, så kan vi ikke lave flere mobiltelefoner. Er det sådan noget, hvor du bare vil sige som, som kemiker inden for det her jamen så opfinder vi noget nyt, vi bliver hele tiden klogere, så det skal vi ikke være bekymrede for, eller er der en reel bekymring der? Øh, jamen jeg vil sige både og. Altså sådan, når vi står på laboratorieniveau og laver eksperimenter, så er det ikke det, vi tænker mest over, men det der er en, en helt sikker... Noget, vi tænker over på længere sigt, når vi så skal se, kan vi erstatte de gode materialer, vi har? Så vi ved, virker rigtig godt med andre billige og tilgængelige materialer. Mm. Så der er hele tiden fokus på, om vi kan se katalyse for eksempel, så platin er et rigtig god katalysator. Mm. Men altså, det er også dyrt, og, og, og for dyrt til, at vi alle sammen kan få for eksempel brændselstille Så altså, der er utrolig meget fokus på, at vi skal erstatte de materialer også og kigge på det. Og du har din ja, men, du her, lige en kommentar Jeg vil godt lige følge lidt op på det med de sjældne jordarter, fordi for et par år siden var jeg i Japan og skulle tale der, og der er en af mine kolleger der, jeg var sammen med, vi kom til at sidde og snakke en aften, og han var så formand for en kommission nedsat af den japanske regering til at finde ud af, Hvordan løser man problemet med de sjældne jordarter? For det er et enormt problem for store dele af den elektroniske industri i Japan. Og det viser sig jo, hvad jeg ikke vidste, før jeg satte mig med det, det er jo, at de sjældne jordarter findes jo rigtig mange steder i Afrika. Og nogen siger, at grunden til, at for eksempel kineserne har så store interesser i Afrika, det er, at de kommer til at sidde på de sjældne jordarter. Og der vil får adgang til de sjældne jordarter, før for eksempel japanerne og andre, og de er også, sjældne jordarter er også rigtig vigtigt for for eksempel rigtig mange af de bæredygtige teknologier, vi, vil, vi udvikler her i Danmark. Så det er virkelig en udfordring, og derfor er det vigtigt, at man kan udvikle materialer, hvor man kan komme videre end de sjældne jordarter. Det er jo også det, man snakker om op i Grønland, at der er grund til, at, en grund til, at måske kineserne interesserer, at de er interesseret i at komme ind deroppe også. Altså, der kommer nogle geopolitiske ja. aspekter, som absolut ikke er mit felt, men som man som kemiker nogle gange benød sig også at forholde sig, at forholde sig, sig lidt så, til. Ja. Så hvis I kan gå ud og begynde at lave batterier noget helt andet, så er der en hel masse mm. mennesker, der vil blive meget glade, og der vil komme lidt, lidt færre geopolitiske spændinger. Øhm, nu kommer der så et spørgsmål her, det var jo dig, der sagde det, Karl-Anker Jørgensen. Øhm, og der er vi ude igen i det lidt mere filosofiske, men dog meget relevante. Søren Skat Nielsen siger, at jeg synes mantraet om, at der er kemi i alt, er ret voldsomt. Hvad med kunst, humaniorer, teologi, kærlighed med mere? Jeg tænker, du har et godt svar. Jamen, det har jeg jo, fordi altså, en stor del af mig, grunden til, at jeg synes, det er fantastisk at være kemiker og skabe ting, det er jo, at jeg kan også have en inspiration for kunstens verden. Jeg er dybt fascineret af billedkunst, musik, og rigtig mange af mine venner er der. Og når jeg diskuterer det, der skaber, skal vi sige, et godt billede eller et godt stykke musik, så er det jo rigtig mange af de samme grundtanker, som ligger til grund for, når jeg ser et, et, et smukt stykke øh, kemi. Og det er jo det at bryde vanetænkning. Og det at tænke, det er jo også bare, i citationstegn, bare kemi op i hjernen, ikke? Så det, det, er sådan set det samme. Det at lave god kemi, det er det samme som at lave god musik og ramstregne, hvis det er det, man kan lide, eller det fantastiske krøderbillede, vi ser her i salen her, ikke? Man kan jo også sige et eller andet sted, at øh kunst, og det er jo kemi, den her maling, vi bruger i dag, ikke? Øh, inden for kærlighed, der ved man jo en masse om, hvad det er for nogle kemiske stoffer, cytosin ja, ja, og så videre, ja, ja, der, der ja, ja, bliver frigivet. Ja, ja, ja. Så på den måde kan man jo, hvis man tager det helt ned på det sådan atomare niveau, vel godt sige, at det er fysik eller kemi, der, ja, og, der er et grundlag for det hele. Og lad, lad os tage kærlighedens molekyl, ikke? som er et avanceret molekyl, ikke? Og det, det havde en amerikansk postdoc, der kom uh, for et par år siden, og så havde jeg til, at havde en mammut-tatovering på ryggen af den ene spejlbilledeform, og den anden spejlbillede form er sådan et kærlighedsmolekyl. Ikke? Og så sagde hun, at jamen, hun havde med til at lave, ændre lidt på den rumlige udformning af spejlbillede molekyl, og så har det ikke nogen kærlighedseffekt i de dyrestudier, de brugte det i. Ikke? Så der er kemi i alt. Mm -hmm. Og når, når vi så kommer til det, så, så er der noget, som, øh, som jeg nogle gange undrer mig over, og, og det vender også lidt tilbage til, at, at I kemikere måske ikke har været gode nok til at formidle at kemi er blevet sådan en skældsord, ikke? Man kan sige, der er kemi i, eller hvis man går ned til Mata, så siger de, ej, det der med gop skal du ikke købe, der er masser af kemi i, og jeg står og tænker, jamen, der, der er der vel for pokker kemi i det hele. Det er jo også kemi, en fluesvamp eller et eller andet naturligt, en gullerod i sig selv er jo også kemi. Ja. Hvorfor tror I, at kemi er blevet sådan en skældsord, og, og, hvordan vil I ud af det? Kan, kan, man sige, at noget at det her det, der er farlig kemi og det her det, der er ikke farlig kemi eller hvordan vil Italien ud af det, så, så kemi ja. ikke i sig selv bliver jamen, et altså, ord? Altså, jeg kan godt huske, at når man går tilbage ikke, er creme uden kemi, og jeg tænker, okay, den, er, den er lige lidt svær, ikke? Fordi creme er kemi. Ja, creme er kemi. Altså, ja. ikke? Alting er kemi. Ja, ikke? Men, men jeg forstår det udmærket, ikke? Fordi vi har jo været gennem de sidste mange, mange år, har vi set den eneste kemiske katastrofe efter den anden. Vi kan jo bare tage dem som, undskyld mig, lidt perler på en snor, men vi bliver bare nødt til at indse, at der skal kemiker til at løse den problemstilling, som de her Øh, katastrofer har skabt. Hvad er det for nogle katastrofer, for eksempel? Hvad kunne du nævne? Jamen, Du kan tage, hvad der bliver lukket ud, for eksempel i, i floder. Tidligere hen i Europa fra den kemiske industri, ikke? der har der er fisk. Mm. Du kan fortsætte række andre steder. Ikke? Jordforurening. Jord, jordfor, jordforurening, ikke? Og du kan også tage det med, at, at medicin, mm. at man ikke ved, at, at der kan være problemer med det. Mm. Altså, man skal jo hele tiden huske på, at det er rigtig godt, at vi kan give medicin til folk, Mm. Men alle medicin er også en bivirkning med. Mm. Og det er jo det, vi skal ved at udvikle bedre kemi, så vi kan lave bedre medicin, kan reducere bivirkningerne. Mm. Mm. Så, så, så vi skal bare have igen, ligesom vi egentlig talte om i det sidste foredrag, der handlede om covid-19, vi skal, vi skal blive bedre til at forstå kompleksiteten. Mm. Vi skal blive bedre til at forstå kompleksiteten, og vi skal også blive bedre til, altså os som kemikere, at for, formidle, at vi kan altså ikke eksistere i en verden uden kemi. Nej, for det er jo også kemikeren, der skaber løsningerne. Så. Ja. Altså, det er jo også kemikeren, der står bag medicinen. Og... Så kunne man måske være fræk og sige, jamen, hvis så bare kemikeren de lød værd at lave det der kemi i første omgang, så ville der ikke være nogen problemer, de skulle løse. Men så har vi aldrig fundet de materialer, der gør, at vi kan leve, som Ej. vi gør. så er vi stadig ved i stenalderen. Præcis. Ja. Ja. Nu har I begge to brugt det her fine billede med, med Lego jo fordi det bliver sådan meget mere nemt forståeligt for mange af os. Men, men så sidder jeg alligevel og tænker... Når du skal bygge med atomer, nu viste du synkrotronen, hvordan I kan, kan se ind på det med røntgenstråler. Jeg forestiller mig jo ikke, at man sådan ser det, ligesom hvis jeg ser øh, et eller andet, der skabes foran mit øje. Man skal sikkert igennem en masse analyser. Mm. Men hvordan pokker bygger man så? Hvordan bygger man med atomer? Det er jo det, der er vores store problem, at det, eller hvad skal vi sige, udfordring, som vi løber, løser i løbet af de næste 20 år, det er, at vi har ret svært ved at styre de der lego -klodser. så, det, vi ser på, det er, hvordan vi, hvis vi ændrer en, en lille smule i, i, den måde, som det her materiale bliver fremstillet på, hvis vi gør det ved en anden pH-værdi, for eksempel, så kan vi se, så samler LEGO-klodserne sig forskelligt. Og, og vi, så finder vi ud af, hvordan vi kan, kan bygge de rigtige ting. Og det er sådan noget, der er sket rigtig meget i sådan, løbet af de sidste 20 år, 30 år at, at vi har meget mere kontrol over, hvor, hvor stor skal vores partikel være, eller hvilken form skal partiklen af de her materialer være. Og, altså det, og, og hvordan foregår det? Foregår det inde i, i, i sidder man med rumdragt på i en lukket boble, eller foregår det i en maskine, hvor du styrer den udefra? Altså, hvordan Så det, der, er der er mange praktisk? forskellige måder at gøre det på. Noget af det, vi ser meget på, det er også øh, syntesemetoder, altså fremstillingsmetoder, som også vil være industrielt relevante. Så, øhm, så vi laver øh, syntesekemi i flasker, så vi, øh, vi blander kemikalierne, som mm. så, det ser ud som, når man ser en kemiker i en film måske. Mm. Øhm, men så forsøger vi jo så meget mere på at forstå, hvordan deres, hvad det sker dernede. Mm. Mm. Og det gør vi jo så med synkrotronerne, for eksempel. Ja. Øhm, nu her er der lige et øh, par minutter tilbage, og jeg kunne sådan godt... Nu øh, var du inde på det her med, at der går 20 år fra, at man reelt tit opdager et eller andet, til man har et produkt i den anden ende, eller kan se værdien af det. Og jeg har begge to talt for grundforskning, og jeg tænker, øhm, der vil jo så være noget i grundforskning, som måske aldrig får Nobelprisen, ligesom John Goodenough mm. gjorde. Men, men tør I nu stå og sige på, hvad, hvad er I sin vorten lige nu, hvor I tror om et eller andet om 20 år, at der ser det helt anderledes ud, end vi gør i dag? Altså bare få lov til at tage sådan en fremtidsforsker-kasket på og gætte. Hvad siger du, Karl Anker? Jamen, hvis, jeg vidste, hvis jeg havde en idé om det, så stod jeg ikke her. Så stod jeg hjemme i Aarhus på Kemisk Institut og lavede det. Så du kunne få Nobelprisen om 20 år? For eksempel, ja. ja. Ej, altså. Slet ingen bud på det. Er det det, der Ej, er så svært? Ja, altså fordi... Jeg ved jo ikke. Du har ja. været i København, og jeg ved ikke, om, om dem, jeg har i min gruppe, om de har fundet et eller andet, så når jeg kommer ind på Kemisk Institut imorgon, i morgen tidlig jeg kl. 8 siger, wow, prøv lige at se det her, Karl Anker. Det er det, vi skal lave. Er det ikke bare fantastisk? Og, så, og sådan kan det være, at hver eneste dag, man går på arbejde, der kan der reelt være sket et det eller andet, et hvor publikium. man tænker... Kirsten og jeg har vi arbejder med unge mennesker, der er i deres mest kreative alder. Ikke? Det er jo det er et privilegium, vi har, ligesom at blive hele tiden konfronteret med, Hov, hvad med det, hvad med det, hvad med det? Mm. Æ, nu Når der lige er kommet et spørgsmål her, jeg tænker faktisk, at vi har tid til det, for den er meget interessant. Kan man bruge ny teknologi til at genanvende materialerne fra gamle lossepladser? Og det er et, et, et spørgsmål fra Mette Skovshode. Ja... Siger vi. Altså, så, så meget faktisk, at der er utrolig meget forskning i, hvordan man for eksempel genbruger alle de grundstoffer, som vi bruger i gammel teknologi eller nuværende teknologi. Fordi et af de store problemer, det er jo for eksempel elektronikaffald og batteriaffald. Så jeg talte lige om, at, at vi egentlig er sådan lidt på, sådan udfordret på, hvordan vi får grundstoffer nok af den sådan rigtige slags til at, øh, til at lave de øh, materialer, vi gerne vil have, og de teknologier, vi gerne vil have. Så der er faktisk rigtig meget forskning på, på genanvendelse, også på sådan atomark. Ja, så man tager et eller andet fra ind og hælder noget i, som du siger, fra en kolbe, og så får man det ud i de forskellige... Ja, så skulle vi gerne bare gøre det på en meget større skala. Ja. Ja. Og der er faktisk dukket et spørgsmål mere op inde på, øh, på hjemmesiden, fra Christoffer. Hvad er jeres holdning til open access journaler? Altså journaler, hvor man tidsskrifter, hvor alle ligesom kan få tilgang til og ser i alternativ til de traditionelle videnskabelige artikler, som medier til at dokumentere og formidle forskning. Så det er jo mere et politisk forskningspolitisk spørgsmål. Jeg synes, det er rigtig vigtigt, at man giver så mange som muligt adgang til videnskabelig litteratur og støtter også open access. Et af problemerne er jo, at man skal hele tiden sikre sig, at det, der så bliver offentliggjort, det har været igennem en periode review-proces, så man det, det, det har en lødig kvalitet. ikke. Og det kræver nogle penge, så derfor... Det kræver, det, kræver, ja, det kræver penge, og forskere er villige til at gøre det, og, og, og vi lever i en tid for øjeblikket, hvor der er stillet større og større udfordringer ved kvaliteten af forskning. Vi er forskere under pres i nogle lande mere end andre lande, og det gør jo, at kvaliteten af forskning skal være i orden. Fordi kan vi ikke ligesom bøde for kvaliteten, jamen så kan det få katastrofale følger. Mm. Ja. Og i hvert fald i den her verden med flere og flere mediekanaler og fake news osv., så er det måske endnu vigtigere, at der, ja. at der er nogle steder, man ved, her der kan vi regne lidt mere men, med jeg, det. Men, men det er vigtigt, at man formidler forskning til almen, eller dem, der interesserer sig for det, og de får adgang til viden. Og jeg, jeg, jeg oplever da jævnligt, at der er nogen, der skriver til mig og siger, håb, hvad med det og det? Og så indringer jeg til dem, eller skriver til dem, sen, du må gerne få artiklen, du skal ikke betale for det et eller andet sted. Mm. Men jeg tror også, noget af det, der er meget fokus på, det er også, at altså de data, vi, vi laver, at de også bliver open access. Mm. Så for eksempel, når vi har været ude og lave målinger, jamen så, så skriver vi en artikel, som vi altid gør, og den kan blive open access eller ej. Men så er også de data, vi har samlet, de skal så også blive offentliggjort. Så de kan teste sig andre for at, at se, om der faktisk ja. er hold i det, I ja. siger. For der ja. har jo også været forskning, der ja. måske ikke var helt lødig. Og der dukker faktisk et par spørgsmål mere op nu, blandt andet med kontra batterier. Men det når vi desværre ikke. Nu til gengæld så vil jeg lige komme med en kommentar her fra Henriette Camille Andersen, der skriver meget vigtigt på karl Anker Jørgensen fremhæver med at udvikle medicin med meget færre bivirkninger. Og så til jer begge to yderst interessant i helhed om kemi og sammenhæng. Tusind tak. Og det synes jeg var meget fint at slutte på. Så uh, tusind, tusind tak for jeres uh, oplæg her. Tak fordi I delte jeres fremtidsvisioner for, hvad der vil ændre verden. Og uh, så må I også have en fortsat god aften. Og til jer andre, der lige om et øjeblik skal vi diskutere noget, som har været relevant, og pågået nok i hele menneskets historie, i hvert fald de sidste 10.000 år, siden vi begyndte at slå os ned, det er det her med eliter. Hvad er en elite? Hvordan opstår de? Og kan man i dag, hvor nemt kan man blive en del af eliten? Det skal vi se på lige om et øjeblik. I har lige et halvt til et helt minut at vente. Og oh, nu skal jeg se, om vi er i gang igen her. Det er vi. Det er godt. Velkommen til det sidste arrangement her i aften i Videnskabernes Selskab, som altså i anledning af forskningens døgn holder sådan en lang tur det for her med en hel masse forskellig viden. Vi har været omkring coronakrisen, vi har været omkring kemiske innovationer, der vil forandre verden, og nu skal vi altså tale om elite, og vi skal tale om elite fra ret præcis 1536 og frem til i dag 2021. Og der øh, bliver det jo interessant at høre, om eliterne i bund og grund har ændret sig, og øh, om det er blevet nemmere eller sværere at blive en del af eliten. Og til at gøre os klogere på det, der har vi to meget vidne hoveder, siddende hernede med kroppe på. Øh, Gunnar Lind, der er professor i historie ved Københavns Universitet, og som har forsket en lang række ting, og heriblandt kigget på den danske enevældes eliter af officerer og embedsmænd. Øh, du har også forsket i netværk mellem venner, patroner og klienter, og så har du studeret nationalismens betydning for eliterne. Så det var ikke så let. Og ved siden af sidder Christoph Hormann Ellersgaard, der er sociolog og er ung på Copenhagen Business School. Og du har kigget dybt sådan helt nutidigt i den danske magtelite i dag og dens netværk, og kortlagt, hvordan trådene løber. Og for tiden er du med i et projekt, hvor du kigger nøjere på personerne i Kraks Blå Bog, og prøver at undersøge udviklingen i eliterne fra 1910 og frem, altså lige lidt over de sidste 100 år. Jeg har også begge to skrevet bøger, og nu vil jeg starte med at give ordet til dig, Gunnar Lind, og I kan jo også stille spørgsmål til, når vi efterfølgende øh, tager en debat herop med Kristoff og Gunnar. I kan godt stille dem allerede nu, så skal jeg nok prøve at holde øje med dem. Men nu får du ordet, Gunnar Lind. Værsgo. Ja tak. Jeg tror, at øh, emnet forklarer sig selv. Jeg har jo travlt 500 år af lang tid. Eliter er et stort spørgsmål i historien. Meget af historien vikler sig omkring, hvad eliterne gør og hvem eliterne er. Først vil jeg lige sige, det er jo et relativt begreb. Her kan I se et diagram over noget indkomstfordeling. Og I kan se, at der er den der lang, lang snabel op efter. Og det er typisk for, hvordan man kan betragte eliter. Man kan afgrænse det mere eller mindre snævert. Og der er ikke noget universelt svar på, hvordan det skal gribes an. Det er et forskningsspørgsmål i sig selv. Og her vil jeg fokusere på den aller, aller øverste top i samfundet. Noget, hvor man taler en lille håndfuld mennesker eller nogle få hundrede mennesker, men også med et perspektiv ned efter, for der er altid en bredere kreds nedenunder, som man måske i nogen sammenhænge skal regne med, og som indgår i den rotation, som jo trods alt altid sker af personer og grupper ind og ud af den øverste elite. Men altså et begreb, hvor vi taler om de få procent, de få promille. Hvis man ser på eliternes danske historie, så kan man faktisk afgrænse fem tidsalder, startende med vikingetiden, endende med, som jeg har kaldt det, folkestyrets tidsalder. Men de to første, vikingetiden, middelalderen og også, som arkæologerne har nogle meninger om, dem sløjfer jeg altså. Det er for meget. Her ryger 500 år. Det ryger de blandt andet, fordi at i de tidsalder spiller direkte vold en meget stor betydning for eliterne. Og i middelalderen er der en gejstlig elite af den katolske højgejstlighed, som er ekstremt vigtig. Det er ting, der er så fjerne fra den senere tid, at det er bedst at droppe dem. Desuden har jeg ikke ret mange minutter. Men tre tidsalder får vi i nærbilledet. Så det her er altså ikke en lang beskrivelse af flow, det er tre gange flash. hvor jeg vil sige, hvad er karakteristisk for en tidsalder? Og de tre har jeg kaldt ganske konventionelt adelsvælden, enevælden og folkestyret. Adelsvælden i 15-1600-tallet efter reformationen, og vi er af med den der komplicerede gejstlighed, der er det en valgkonge og ædelen, der styrer staten, og kongen er blevet kirkens overhoved. I enevælen har et fint billede af sådan noget her, hvis jeg kan få den til at virke. Yes. I enevelen er det en arvelig kongemagt, og kongen er blevet meget mægtig selv, og under kongen er der en meget udpræget byråkratisk orden. Folkestyret vil ikke tale meget om. Nøglen til det er de valgte politikere, en helt ny og mærkelig slags elite i forhold til dem, man har kendt før. I tænker måske, hvad har det med eliterne at gøre? Det her er politisk historie, det handler om forfatninger og styreformer. Men det er jo fordi, at de to ting er knyttet snævert, snævert sammen. For hver af de epoker er der en, direkte revolution, der går foran. Reformationsomvæltningen, enevældens indførelse, grundlovens indførelse. Hurtige politiske revolutioner, som samtidig direkte på papir omdefinerer eliterne adelsvenden sætter faktisk navn på, hvem de danske adelige slægter er. Enevælden omdefinerer totalt, hvad det vil sige at være en del af toppen. Det kommer I til, og grundloven kender vi også. Godt. Centralt for de to første tidsalder er spørgsmålet om privilegier. Altså, det står på papir, hvem eliten er, hvem er de fine i samfundet, og hvordan er de rangeret. Og det er noget, som omslutter alle sider af personen. Der er ikke tale om, at når man er på jobbet, så er man overordnet, men når man går hjem, så drikker man bare over hegnet. Der er tale om noget, som følger personen hele vejen rundt i en enhver omgang med hinanden. Adelsvælden har faktisk tre privilegerede stænder med en form for beskrivelse af deres ret. Adelen selvfølgelig. 5 600 voksne mænd, et par tusind mennesker i alt. Stort set arvelig. Man arver det fra sin far, der er lidt indvandrer. Og med enorme privilegier, de er ret til høje embeder. De er skattefrie. De er de eneste, der må eje, kan man sige, den private landbrugsjord, den kongen ikke ejer. De har ret til at handle selv. Gejstligheden er også en privilegeret stand, ikke så fin længere der kommer man ind på en helt anden måde ved uddannelse og borgerskabet i byerne, måske 20.000 voksne mænd, der kommer man ind ved at blive borger, ved at drive selvstændig næring i byerne. Alle de tre stænder har en politisk plads, de to sidste kun på stændermøderne. De har ene rettigheder, de har betitling og sådan noget, vi kommer til. Enevældens privilegier. Der sker der noget, også i europæisk sammenhæng, mærkeligt. Oven i toppen af det hele bliver der klappet en ny gruppe, som hedder rangspersoner. Det er de mennesker, der har et kongeligt embede, eller som af kongen og administrationen har fået en rang. Man kan få et papir, hvor der står, at man er kanslerråd, og så er man rang som og Det er ikke et job. Det er bare en rang, der anbringer et sted i systemet. Det er reelt noget, man kan købe sig til, hvis man for eksempel har brug for, eller trang til at blive fin, eller hvis man vil eje en herregård, hvor der er lidt økonomisk fordel ved det. Privilegier, de har, det er sådan noget med at sidde øverst, gå først ind, må gå i det fineste tøj. Alt, hvad adelen har, men der er ikke noget med skattefrihed længere under kommer så de gamle, adel, borgere, og de er ligesom før, så er der Københavns og de får en særstatus, som er finere end andre borgere. De har papir på, at de er lige så fine som adelsfolk. Øh. Selvom de bare driver borgerligt erhverv, ligesom de gjorde før. Så jeg kan godt se, at på den ene side, der er lavet et vældig system i det. På den anden side, har de lavet noget, der er ret indviklet. De har det svært ved at finde ud af i virkeligheden. Så man kan sige at til sidst, hvor det hele er blevet ret borgerligt gjort, så begynder man at tale på andre måder. Man begynder at tale om klasser og ikke om stænder. Man begynder at tale om honette folk eller ordentlige mennesker. Det er dem, der ligesom har en indkomst og noget dannelse osv. så er der nogle fine, som er helt i toppen. Men altså, det er gået i grød for dem i daglig omgang, selvom systemet eksisterer på papiret, og selvom rangklasserne faktisk eksisterer en smule endnu dog mest i forbindelse med hoffet. Den tredje revolution, grundloven 1848, ser det her lige i øjnene, det står der, enhver i lovgivningen til adel, titel og rang knyttet forret er afskaffet. Det vil sige, at man kan godt gå rundt og sige, jeg er adelig, men man kan ikke sige, det fører til noget. Nå, og hvad så? Er det inden på at være mere eller mindre fin og være op og nede i samfundet. Nej, det er det jo ikke. Så vi slutter ikke her. For eliter kan skabes og formes af andet end privilegier. I kan se billedet her, det berømte billede af industriens mænd, som står som de bør med høje hatte. En elite uden formelle privilegier. Vi aner nok, hvad industriherrerne i 1800-tallet er for nogen. Se her. Børsherrerne, der er flere høje hatte. I midten står titken. Rundt omkring står der grosere i mængde. Og også lidt industrifolk, tror jeg. Det er også en elite, vi kan genkende den høje hat. Den er jo faktisk blevet ved i karikaturtegningerne længe efter, at den var blevet aflagt i virkeligheden. Det sidste billede skal I selvfølgelig have med. Videnskabernes selskab som faktisk hænger på væggen over for mig. En anden elite, en videnselite. Det indendørs, så der er ingen hatte, men de hvide skjortebryster og de sorte kjoler viser jo ligesom lidt, hvor vi befinder os henne. Det er eliter, som er i et samfund uden privilegier, fordi det er skabt af arbejdsdelingen i samfundet, som skaber en forskel på folk, fundamentalt set. De laver ikke det samme, det gør ikke det samme, de ejer ikke det samme. Hvis man ser lidt teoretisk på det, så er det altså knyttet til, hvordan mennesker organiserer aktivitet. Det kan være hierarkier som i staten eller i firmaet, men det kan også være markedet, jobmarkedet, pengemarkedet eller netværket mellem mennesker. Og alle disse aktivitetsformer. De skaber forskel mellem folk, også uden privilegier. De blander og modificerer hinanden. Hvad fører det så til? I får et lille snapshot. Hvordan opleves det at være i de tre situationer? Først kan I her se, sådan skriver man til en fornemedelsmand. Min ydmyge og venlige hilsen. I takker ganske ydmygt. For velgærninger. Jeg ja, er jeres villige tjener. Det er en ikke ædelig krigsmand, altså kravler ned på gulvet. Mens en på hans egen øjnehøjde siger, kære herr Mogens, de gode ven. Altså, det, man taler som venner mellem folk, Det er et standardtitel. Gode ven, det er det, det hedder. Så kan man virke lidt på det. Altså, enshed og et enormt spring. Det spring kan man også se, når man ser hvordan her Månes bor. Her er de fem herregårde, som de ser ud i dag, hans tjenestebolig på Malmøhus Slot. Det er pæne omstændigheder. Går vi frem til 1700-tallet, så kan man se det byråkratiske i orden ved de der fuldstændig standardiserede titler, Veledel og vilbyr de her oberst. Højædel er der en, der siger, for han står lavt nede, og han vil gerne fedte, vil af den rigtige titel, når man er en oberst edel, så skulle han have været general. Han er velborn, ganske uanset, at han overhovedet ikke er født til noget som helst. Han hed virkeligheden Paul Thompson og ikke Løvenørn, og hans far var bidemand i Horsens. Men han kommer op til tops, bor her på en fornem herregård, dog kun en enkelt den sidste, Alexander Foss, industrimand, erhvervsmand, stifter af Arbejdsgiverforeningen, konservativ politiker. Hvis vi ser på her, så står der hele tiden det samme her. Her ingeniør Foss, her landstingsmands Foss. Han siger også her til sine ansatte. De herre funktionærer og arbejderrepræsentanter, som har sendt ham et lykønsningstelegram eller et takketelegram, der han går af. Alle siger her til hinanden, så er der nogen, der siger kære for os, fordi de kender ham privat. Og så bliver han kaldt ingeniør, for han vil hellere hedde ingeniør. En direktør. Det kulturelle ved hans uddannelse er bedre end hans mange penge. Til sidst kan I se, hvordan han bor. Nydelig villa. Ikke nogen herregård. Sådan lidt i mit nabolag, så finere er det ikke. Og her vil jeg stoppe. Vi er kun nået til 1921 de sidste 100 år, dem vil jeg så overlade til dig, Christ. Og tusind tak for det, Gunnar, for en fremragende indføring i eliterne gennem tiderne, og for netop at, vise det smukke maleri, som vi kan stå og kigge på her, og som faktisk lærte jeg lige tidligere at male af P.S. Krøger. Så intet mindre kan gøre det her i videnskabernes selskab. Men ja, som sagt, nu skal vi have Christoph Hormann Ellersgaard på, på banen, sociolog ved Copenhagen Business School. Nu har du et kvarter, og så er det altså, at vi debatterer, og I kan stille spørgsmål. Tusind tak. Hvad hedder det? Jeg vil prøve at starte, hvor og, og sluttede, eller det vil jeg faktisk ikke. Fordi det, jeg kender bedst, det er eliten, som hun ser ud lige nu. Så det, jeg vil prøve at starte med nu, det er at tegne et billede af, hvordan vores magtelite i Danmark ser ud lige nu. Og så har jeg noget, noget særligt med til, jeg har nemlig noget forskning, der simpelthen kommer direkte fra trykpressen. Så meget, så er jeg ikke engang helt sikker på, at resultaterne holder vand endnu. Men nu har jeg tænkt mig at prøve dem af på jer, og, og så kan I ligesom også måske få et indblik i, øh, hvordan så noget her opstår, og øh, vi kan komme ned og se, hvor vi er henne i et forskningsprojekt lige nu. Som Gunnar sagde, så det her med, hvem der tilhører lige det er jo altid sådan et for os, der arbejder med det, et virkelig betændt spørgsmål. Grundlæggende kan man sige, at alle taler om eliten, men ingen ved rigtigt, hvem de taler om. Og særligt i et samfund som det danske, hvor vi er begyndt at ikke længere måske kalde hinanden alle sammen her, som Gunnar sagde, men vi alle sammen er blevet dus også, at, at der kan man sige, der er vi ikke så gode til at tale om magt og også se de her forskelle. Så grundlæggende har vi også sådan en slags stoleleg i vores samfund, hvor alle, der har magt eller privilegier, prøver at pege på nogle andre, som politikens tegner har illustreret her, og pege på, at de i virkeligheden de er de magtfulde og tilhører eliten. Det problem stod vi med, da vi som sociologer i den forskningsgruppe, jeg er med i, skulle prøve at finde ud af, hvem der var eliten. Vi synes, vi skyldte dem et svar, Øhm, og der kunne være alle mulige problemer. Vi kan definere magt på alle mulige forskellige måder. Det kan både være, at jeg får nogen til at gøre noget, de ellers ikke ville have gjort. Men det kan også være, at jeg manipulerer folk til at tænke over deres behov på en helt anden måde. Eller de helt opgiver at tage kampen op mod mig, fordi de godt ved, at jeg er så magtfuld. Det er nok ikke så sandsynligt lige i mit tilfælde, men øh, synes, du leger lidt med. Så grundlæggende, så stod vi med det her problem, og vi ville gerne ud over, at det bare blev mavefornemmelser, der ligesom afgjorde, hvem forskellige mennesker synes eliten var. Hvad gør man, hvis man skal ud over mavefornemmelserne? Jo, man samler en masse data. Det her, skal jeg se, om jeg kan få det til at virke, I kan se sådan et fint netværk her, det er simpelthen kernen af alle indflydelsesrige netværk i Danmark. Vi samlet mere end 5.000 forskellige bestyrelser, råd og nævn, virksomheder i staten, i interesseorganisationer, og så prøvede vi at finde ud af, hvem sidder inde i kernen af det her netværk, de her hvide prikker, der er inde i midten. Og når vi kigger på det, så finder vi faktisk en lille gruppe på cirka 0,1 promille af befolkning, cirka 400 mennesker. Det er dem her. Det er et meget tæt forgrenet netværk, og den første ting, der er interessant at kigge på, det er, hvem er det, der kommer ind? Og det allerførste, jeg kan sige, det er, at de er næsten alle sammen ledere eller direktører eller chefer. Så det er de til fælles de leder store, vigtige organisationer. Hvad for nogle former for organisationer er det så, der lukker en ind? Hvad for nogle former for magt er det, der batter nu her, da vi lavede denne her øvelse sidste gang i 2017? Jo, det er i ret vid udstrækning det store erhvervsliv. De sidder på 43 procent af pladserne i det her netværk. Udover det, så er der også 11 procent fra deres interesseorganisationer, for jeg en organisation som Dansk Industri, så alt i alt kan man sige, at erhvervslivets interesser udgør lidt over halvdelen af det her netværk. Udover det, så finder vi ledere i fagbevægelsen. Det er de røde, som I kan se hernede i bunden. Og som ligesom også udgør sådan en tæt kerne, eller en tæt forbundet klikke, Så er det øh, nogle politikere, primært regeringen, som I kan se herover, hvis jeg kan finde ud af at pege på det. Der sidder de sammen med nogle embedsmænd, kongerne. Jeg har faktisk stadig, de sidder heroppe, det er kongefamilien. Og endelig så har vi også nogle folk fra videnskab og uddannelse. Det er desværre ikke så mange sociologer eller historikere. Der er masser af rektorer, og der er masser af økonomer. Og det er ligesom dem, der er. Resten af det danske samfund, de gejstlige præsterne, admiralerne, generalerne, kultureliten, de er der ikke. Så kunne man måske spørge, jamen er det her noget, der er stabilt? Vi har lavet den her øvelse en gang tidligere i 2012, prøvet at samle det her. Og det der var, det var, at når vi sammenligner de to år, så er mere end halvdelen af personerne skiftet ud. Så umiddelbart så kunne man få en idé om, at det er en elite, der forandrer sig rigtig meget. Lad os prøve at se, hvordan netværket ser ud i 2012 og se, hvor meget forandring det, at vi skiftede halvdelen af personerne ud, egentlig gjorde. Det er altså ikke en fejl, det andet billede, jeg har taget med her. Det er to forskellige magtelitter, hvor mere end halvdelen af personerne er skiftet ud. Alligevel kan I se, at det grundlæggende er cirka de samme farver på prikkerne, altså de samme sektorer, som folk er ledere af, og de endda er endda også forbundet cirka på samme måde. Så overordnet set tyder det på, at vi i hvert fald lige nu i Danmark har en ret stabil magtelite. Nu har Gunnar og jeg snakket lidt sammen inden, så nu når Gunnar skulle vise, hvordan eliten både for 100 og 300 år siden, så synes jeg også, at vi skulle se, hvordan de bor øh, i dag. Og det her det er den vej, hvor man får mest elite per meter i Danmark. Det er Sundvænget ude øh, i Hellerup, og der bor simpelthen fire -elite personer på, de, på denne her lille vej. Øh, og øh, det er blandt andet Lars Nørby Johansen, som er tidligere administrerende direktør i Falk og bestyrelsesformand i en lang række steder. Det er Allan Polak, der er direktør i PFA Pension, administrerende direktør der. Så har vi også tidligere toppolitiker, Uwe Ellemann Jensen. Og til sidst har vi også Sofus Garfield, der er departementchef i Økonomiministeriet. Så vi har altså også et godt eksempel på, at forskellige eliter, erhvervseliten, den politiske elite og den administrative elite, de mødes altså samme sted. Og hvis vi skal tegne et Danmarkskort, så kan vi også se, at eliten i meget høj grad har koncentreret sig i Københavnsområdet. Jeg ser, om jeg kan trække ned her. Hvorimod, at, øh, hvad man siger, der er store dele af Danmark, der i hvert fald i elitetermer, er totalt affolket. Vi kan også kigge lidt nærmere på København, og så ser vi jo, hvad nogen måske vil være bekendt med, at vi kan finde den, jeg kan ikke tegne det, men I kan måske i hvert fald fornemme, den rigtige og den forkerte side af Lyngby-motorvejen. Vi ser en ret stærk elitekoncentration lige nord for København, og nu ser jeg altså lige, om jeg kan tegne på Sundvinge, for vi havde det jo før, øh, hvor vi havde det. Det er dernede, at vi har de, fem, øh, de fire øh, elitepersoner personer der bor så tæt, at deres prikker ligger oven i hinanden. Og nu havde jeg jo så lovet at prøve at tegne nogle linjer tilbage til det, Gunnar talte om. Derfor så har vi prøvet at tage Kraksblå Bog, som er sådan en bog over i 2018 8.000 danskere i 1910 3000 danskere og så har vi prøver at samle hvor sidder de, hvad for nogle organisationer de er de aktive i, og så har vi prøver at se hvem er det der udgør kernen og hvad for nogle organisationer er det. Så her er eliten, altså de små kryds på mit netværkskort, og så er der nogle prikker som er nogle organisationer der samler det. Og når vi kigger her i 2018 Jamen, så øh, kan vi i virkeligheden se, nu skal jeg igen se, om jeg kan få lov til at tegne her, at, øh, at vi har noget politik, og vi har nogle interesseorganisationer og noget videnskab, vi har sådan en lille smule kulturelite, det er de gule prikker, men grundlæggende lidt det samme billede, som jeg før prøvede at tegne ved at kigge på de her netværk. Og nøgleorganisationerne er nogen, jeg kender i forvejen fra mine data, det er Dansk Industri, det er Københavns Universitet, det er Danske Bank, det er Partiet Venstre, så de organisationer, der binder det her netværk sammen, er nogen, der går igen fra det, vi så tidligere. Og nu er det, at I, får fornøjelsen af simpelthen at få 100 års elitehistorie på 10 sekunder. For jeg har simpelthen taget kort med for hver 10 år, der er gået tilbage. Det her, det var 2018. Så lad os hoppe tilbage til 2010. Der ser det nogenlunde ens ud. Vi har også sådan en gul -kultur i det, der ligger lidt for sig selv. Øverst oppe, men, men de er forbundet på, på nogenlunde samme måde. Hvis vi så begynder at gå længere tilbage, så ser vi igen en masse fantastiske kort, men I kan måske begynde at fornemme allerede her i 1990, at vi har en prik her, som er noget lilla med noget orange udenom, som er noget fra retsvæsenet. Og det er simpelthen Justitsministeriet, der som enhed har på det tidspunkt været spaltet ud og ligesom været et univers for sig selv, men også har været så vigtigt, at det har været en del af eliten. Og noget af det, der jo er sket siden 1990, det er for eksempel, at Finansministeriet har overtaget noget af den betydning, som Justitsministeriet tidligere har haft. Så det er en af de ting, vi begynder at kunne se. Og hvis vi prøver at følge, så kan I faktisk genkende måske Justitsministeriet på de øvrige kort. De ligger øverst til venstre her. De ligger øverst til højre på det her kort. Jeg kunne have prøvet at rotere kortene, men det, havde så lang tid. Nu er vi tilbage i 1960. Stadig ser vi meget det samme netværk. Vi kan gå tilbage til 1950, 1940, 1930 vi kan se. Farverne er nogenlunde det samme. Det er faktisk meget det samme, der binder, binder det sammen. Og hvis vi går helt tilbage til 1910, så øh, kan vi stadig genfinde Justitsministeriet lige her. Vi kan også finde en, en helt ny ting, som er sådan nogle lysegrønne prikker hernede ved nogle statsinstitutioner. Det er Forsvarsministeriet. Så der begynder herren og generalerne at fylde mere og være mere vigtige organisationer til at binde elite sammen. Det kan vi kigge, når vi ser på, hvad for nogle nøgleorganisationer, der har. Der var herren den organisation, som allerflest af de her elitefolk var, havde været aktiv i, som vi har, og den vigtigste i virkeligheden organisation i at binde det her netværk sammen. Også noget som Københavns borgerrepræsentation er enormt vigtigt. Men hvis vi husker øh, tilbage fra øh, 2018, der var en af de helt vigtige organisationer, det var jo Dansk Industri. Og Dansk Industri vokser ud af, af to forskellige organisationer, som også er meget centrale helt tilbage i 1910, nemlig Industriforeningen og Industrirådet. Så der er også masser af organisationer, organisatorisk stabilitet, som trækker sig hele vejen fra, tilbage fra 1910 og frem til i dag. Noget af det, som vi ikke kunne se så meget, hvis vi havde fulgt mere efter. Det var noget af det, der vokser frem omkring 1920-1930. Det er for eksempel, kan man sige, hele den danske model, hvor at øh, også arbej arbejdstagerorganisationer, altså LO og alle deres forgængere, begynder at dukke op. Gunnar har allerede vist et billede af Industriens Mænd, en af de helt afgørende, som jeg sagde, elitenetværk i 1910. Og, og det tegner jo, man siger, hvis vi også kigger på det her billede. Jeg var også fristet af at tage billede fra, øh, af, fra hvad hedder det? Grosser Societet, som Gunnar også har taget med. Billedet af de her her herrer med, øh, med høje hatte. Men, men industrien simpelthen her fanger en god del af de centrale aktører fra vores 1910-netværk. Men, men det er også tydeligt, der er en hvad man siger, meget homogen kultur her på billedet. Uh, de det er folk, der ligner hinanden. Det er karikaturen med den høje hat. Så har jeg prøvet at tage et billede af. Det billede, hvor jeg kunne finde mest magtelite uh, på et billede i dag. Det har jeg her. Det Dis er disruption uh, Og I kan jo også se, at uniformeringen i jakkesæt er stadig stærk. Der er nogle kvinder, der har snedet sig ind på billedet. Det kan vi også se i vores elitenetværk, vi er oppe på og have omkring Øh, omkring 26 procent kvinder, men der er jo også en masse, hvad er man sige folk, der helt traditionelt ligner øh, dem, der har magt, og vi har her på billedet både vigtige erhvervsledere, jeg prøver at pege på nogle af dem, øh, hvad hedder det? Her har vi André Rogarsjewski fra Netcompany, vi har Leos direktør øh, Nils Bjørn Poulsen, øh, øh, Nils Bjørn Christiansen, undskyld. Vi har jo politikere, med Lars Løkke i centrum som statsminister, led i disruptionrådet. Vi har folk fra LO, vi har folk fra Dansk Metal, og vi har folk fra dansk industri. Og faktisk her de to fyre der står ved siden af hinanden her, nemlig Carsten Dybvad og Claus Jensen. De to udgjorde der i 2017 faktisk de aller de to mest centrale personer i hele vores netværk, og det samarbejde der er mellem i en dansk sammenhæng fagbevægelsen der dele af fagbevægelsen, og så dansk industri. Det er et af de helt afgørende netværk, et af de helt, hvad man siger, det er faktisk det afgørende knudepunkt i den måde de danske magtnetværk ser ud på i dag. Og med det, så tænker jeg egentlig, at vi har tid til til spørgsmålet. Ja. Tusind, tusind tak, Kristof for, øh, for en øh, meget interessant indføring i, øh, i litterne i dag, og, og I må gerne begge to stille op her. yes. Øhm. Fordi nu øh, skal vi have lidt diskussion og øh, jeg kunne godt tænke mig at, at starte med at spørge dig og der er også kommet et enkelt spørgsmål fra jeg øh, ser og, og I skal endelig bare føre løs fordi øh, så ser vi hvor mange vi kan nå. Men øh, du nævnte det her medgrund, at, at man havde først fra enevælden, at først fra adelsvældet til enevælden og så igen med demokratiet, der havde man jo sådan med et pindestrøg, pindestrøg ligesom ændret på eliterne. Øhm, nu kan vi jo så høre her med Kristoff, at de sidste 100 år ser det egentlig ret ens ud. Når man hører den her store diskussion om jævnligt øh, problemerne ved at have en, en meget stærk magtelite, det vil jeg gerne spørge mere ind til senere. Kunne man så forestille sig, at man igen kunne gøre noget som helst for at sige, at nu ændrer vi sådan, at eliterne ikke har de privilegier, de har? Eller er det bare håbløst i dag, fordi det ikke er nogen lovgivende, lovgivende privilegier? Altså, jeg vil jo sige, at jeg tror, at det er en håbløst utopi at forestille sig et komplekst samfund, som ikke har forskel på folk, fordi de opstår hele tiden, og der er så stærke mekanikker, der, der fremkalder dem. Mm. Så det er ikke noget, man skal ligesom sige, det er et politisk mål, man har. Mm. Det er et politisk mål, man omgås uligheden i samfundet på en måde, der er til at leve med for dem, der er længere nede i rangstigen. Mm. Og sådan så, at den ikke blokerer for andre funktioner i samfundet, som vi gerne vil have. Som for eksempel adelsprivilegierne, blokerede simpelthen for en, blandt andet især for en for ekspansion en i staten, som var nødvendig. Det var nødvendigt at sprænge den for at skabe en ny elite, som var meget større, end adelen kunne levere. Det er den slags ting, man kan sige, der er virkelige udfordringer. Mm. Det, altså, det er én ting, ikke? Altså det der med, hvad kan man leve med? Mm. Nu kom jeg lidt hurtigt igennem det der med titulaturen, det viser, hvordan det er forskelligt. Du var inde på det der, men nu siger man du. Altså, man kan inden for de samme formelle rammer omgås, hvordan omgås uligheden på forskellige måder, så man tilpasser leveformer og kulturformer til, hvordan det fungerer. Jeg vil jo sige, at du var lidt inde på det, at de sidste 100 år der er der sket øh, en meget stor ting, og det er, at kvinder nu har deltager i eliten som personer. Mm mens før deltog de altid som funktioner af deres far og deres mand. Det er jo for den halvdel af os, der er kvinder, den største tænkelige omvendt. Og så er der jo, har vi jo set udmyndtet en ting, som er lidt svær at se i din analyseform, og det er, at valgte politikere er set i historisk perspektiv en godt nok en mærkelig elite, fordi de til, altså midlertidigt, temporært, så er der valgdag, så er de pludselig ikke længere i toppen, så er de nærmest i bunden. Ikke? De kan i hvert fald afskaffes, de kan ryge ud. Det er kun strukturen, der bliver tilbage. Man kan jo se på, hvor meget jordkloden, hvor mange magthavere der bestræber sig på, enten at undgå det her, eller, at komme til at ligne valgte eliter, fordi der har en stor legitimitet, men ikke at være det i virkeligheden osv. Tænker på alle de ledere rundt om i verden, som ligesom fusker med valget, ja, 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 bare ja, afskriver, siger. at der Ej, er, jo, der er fand... valg. Man kan se, hvor nødvendig valgen er, ved. det har man alle steder, men man kan se, hvor disruptiv en elite-type det er, ved at se, hvordan de prøver at undgå konsekvenserne. Mm. Så der er to ting, som jeg siger, det er unikke for i dag. Jeg siger, det, er jo, meget, jo, jamen, jamen, det er jo sjovt, fordi at noget af det, vi kan se inde i vores data, det er, at vi har nogle folk, der er på valg, det er politikerne, det er faktisk også fagforeningsfolkene for eksempel. Og når vi så ellers kigger på det, så kan man sige, hvis vi sige meget kort, hvordan ser den danske elite ud? Jo, det er midalderen hvide mænd med djøfuddannelse, hvis forældre også kom fra den øvre middelklasse eller overklassen. Dem, der passer dårligst på det billede, det er dem, der er på valg. Så man kan også sige, at valget, det at vi har demokrati og øje, hvad man siger, er en god måde at få luftet en lille smule ud i eliten på, og nu snakker vi også om det her med, kan man, kan man forestille sig et samfund uden eliter? Det er svært. Så i virkeligheden er det måske bedre at spørge til vores samfund, hvordan er vi til at tæmme eliten, og håndtere den, og holde den ørene, og kunne øh, dels skifte den og dels også, hvad man siger, begrænse dens magt, og også sikre os, at den der disruptionsråd, eller industrien, ikke udvikler sig til en osteklokke, hvor der ikke kommer nye idéer ind, og hvor man ikke forhindrer, eller hvor man ikke står i varen for, hvad man siger, hvor man er, hvad man siger, i berøring i berørings med, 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 med befolkningen. Og, og, og der kan jeg meget godt lide, at jeg har været med til at skrive en bog, der hedder Tem eliten". Jeg kan godt lide den der ord med, at ligesom vores demokratiske institutioner skal temme eliten. Ved, ligesom vi talte om meget tidligere i dag, da vi snakker om epidemilov og alt muligt andet. Det er jo vigtigt, at vi kan temme vores beslutningstager. Det er det, vi har vores demokratiske institutioner til. Og der kan man sagtens forestille sig, at vi kan udvide den palette eller vores midler, hvorpå vi tæmmer eliten, vi kan bruge øh, andre midler til at sikre en øget øh, demokratisk kontrol med, at eliten ikke øh, skærer ud på forskellige måder. Men, men så kommer det næste spørgsmål. Sådan, er, det, er det kun et problem? Nu var du inde på sådan rent faktor, eller hvad kunne I se i det men er det... Er det et problem, at vi har eliter? Er det kun et problem? Eller er der også noget godt ved det, fordi det så bliver muligt at, at få, rykket noget i samfundet? Så hvad er, hvad, er, dit syn på det, og er det noget, du har kigget på? Man kan sige, eliter er jo, hvad man siger, de opstår jo naturligt, fordi at noget af det også er bundet sammen med netværk. Det er noget, både når og jeg er interesseret for. Og netværk gør det i stand til at handle, fordi man kan have tillid til folk. Og også fordi, hvis du ikke behandler folk ordentligt, og du er i netværk med hinanden, så har det konsekvenser for dig. Så, så, man kan sige, på den måde, at der opstår nogle grupper, er ikke nødvendigvis et problem, og det er også vigtigt, at, kan man sige, at, at, eliten ikke er totalt dekoblet. Når, hvad kan man sige, når det er sagt, så kan man sige, at der er måske også i kvæg de her netværk en øh, nærmest naturlig drift mod, at eliten koncentrerer magt og ressourcer hos sig selv og også fordi, at du, hvis du har en formue, er i stand til at akkumulere flere ressourcer, så man kan sige, så risikoen er jo, ligesom dem, der vi snakker om, dem, der var uh, på valg, og lige pludselig fandt ud af, at det egentlig var mest bedst, hvis vi ikke havde valgt mere. Uh, at, at, vi, uh, at hvis ikke vi hele tiden, ligesom, hvad man siger, institutionelt styrer vores eliter og er opmærksom på, ikke at, at hvad man siger, tillade for meget koncentration af magt, forskellige typer ressourcer, der kan omsættes til magt, så vil samfundet tendere mod, at eliten står væsentligt stærkere. Og man kan sige, så, så for mig er meget af vores historie de sidste 200 år, har jo handlet om, at vi på forskellige måder med, med, demokratiet som værktøj tæmmer eliten. Der er så en, der spørger her, hvordan kan man bedst, i Eva Mærsk, hvordan kan man bedst som enkeltperson være med til at tæmme eliten, hvis nu man ikke synes, at, at de skal være så magtfulde? Jeg vil jo have et andet bud, som også er en anden en. Det er, ved selv og verden. Ved selv og verden. Altså, jo, øh, jo mere kompetente folk er i forhold til de mest kompetente mennesker, fordi rigtig meget er det jo altså folks individuelle kompetencer for dem til at udkonkurrere, hvad enten det er via netværket, eller via hvad de kan på markedet, eller hvad det nu er. Eller hvordan vælgerne synes om dem. Jo større den forskel er i samfundet på kompetenceniveau, og det tænker jeg ikke bare på sådan noget med uddannelse, fordi uddannelse strækker en vis vej, men der er rigtig mange andre elementer af menneskelig kompetence. Mm. Jo, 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 større, jo større den forskel er, jo jo større bliver uundgåeligt den byrde, som dem, der er svagest, som. Man, er den men, men hvad kan man så gøre, at man, man kan tage en uddannelse? Det er gratis i Danmark. Men man kan jo ikke vælge en ny far, som, som kan hjælpe en ind i det. Hvad, hvad kan nej, men hvis du, du? hvis, du er, altså jeg, jeg, tænker lidt på vejen fra den tidlige, kan man det tidlige demokrati, sådan, kan vi sige, før de 1910 op til i dag. Altså, den meget stærk bevidsthed, der var dengang om individuel dygtiggørelse. Mm som blandt andet var et stort element i arbejderkulturen, at I ikke bare skulle arbejde, men gøre sig politisk stærke. De skulle også prøve at blive klogere og dygtige og bedre som personer, få bedre styr på deres liv som personer, det skyld. og det lykkedes ud over alle bredder, og det er blandt andet en af grundene til, mm. øh, til det danske samfunds- og de skandinaviske samfunds ret unikke funktionsmåde i dag, sammenlignet med mange andre, kan man sige. Og måske Demo der ikke er så meget ulighed. Ja, det er også ja altså der er, der er dem, der prøver at måle ulighedsgrader, og det kan være svært nok. Ikke? De, de vil typisk sige, at de er dem, der har en mindre ulighedsgrad, og i øvrigt også en mindre acceleration i uligheden, end der, fordi der har været mange steder, en meget kraftig acceleration, som ikke har været så prægnant her. Mm. Men, men selvom den har været der. Altså det er sådan nogle ting, og det handler jo i virkeligheden ikke om noget om, hvad eliten gør forkert eller rigtigt. Det handler om, hvad de andre gør. Det, det, det er netop det, hvis man skulle sige det sådan med et kort ord, så vil jeg sige, at gør sig og organisere sig. Øh, ja. Den ja. klassiske elite-teoretiker, øh, Gaetano Mosca, han plejer at kalde eliten, det er jo den organiserede minoritet, som står over for den uorganiserede masse. Og man kan sige, noget af det, vi jo også kan se her, som jeg prøvede at tegne, det er jo den der røde glat, der var på mit netværk, som var fagbevægelsen som jo bunder i, hvad man siger, nogle folk, der bestemt ikke havde været elite for 100 år siden, men nogle organisationer, der, nogle folk, der organiserer sig, som gør, at de samlet set får nogle magtressourcer, så man er nødt til at tage dem ind og tage dem med ved bordet. Eller man kan vel så ind et politisk parti, går jeg ud fra, at det er jo også en måde at organisere sig på, hvor du kan få ja. mere magt. Ved ja, eller en, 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 en men, men så tror jeg også, vi skal være klar over, at nogle af de her ting, basically kan jeg sige, okay, hvad, der kom, hvad for nogle typer organisationer, der er kommet ind i i, fag, i, i, den danske elite, sådan for alvor. Uh, ja, det er, hvad hedder jo selvfølgelig, de, først måske de politiske partier, så sådan aflægger andelsbevægelsen i form af landbrug og fødevare, og så fagbevægelsen. Så, så, man skal ligesom også være in it for the long run. Altså, det er ikke sådan, man lige kan organisere sig som to uger, så, så får, man sådan et, et medlemskort til magteliten tilsendt. Det er organisationer, som virkelig har mange, meget, meget hvad man siger, fasttømrede alliancer, øh, som på et tidspunkt ligesom øh, øh, gør sig gældende. Så, så det, det er altså forholdsvis, det, det er ligesom nogle typer af organiseringer, noget af det, som, som bliver spændende at se, det er måske denne her, hvad man siger, klimabevægelse eller miljøbevægelse, ja. For de på et tidspunkt en plads ved bordet. Det har de ikke lige nu. I hvert fald ikke med sådan tyngde, men, men det kan godt være, at de finder en form. Mm. Så er der en, der, der faktisk følger op på, på det her med fagbevægelser. Rikke Stær Nielsen spørger, det er interessant at bemærke, eller siger, at fagbevægelsen, der jo repræsenterer almindelige menneskers forhold på arbejdsmarkedet, selv er repræsenteret i eliten. Ligger der ikke en modsætning eller et paradoks i det, i forhold til de privilegier, der tildeles et medlem af eliten? Et medlem af eliten kan jo have en interesse i at fastholde status quo, og hermed også fastholde en ulighed. Okay. Altså, øh, nu, nu, nu kommer vi jo til at tale forskningshistorie, fordi altså en af grundlæggerne af Elitestudiet for godt 100 år siden observerede, kan man sige, den socialistiske bevægelse kritisk øh, og skrevet meget ud til højre af den grund. Mm. Øh, og det, hans observation var, at han siger, at de kan ikke, når man organiserer sig, så får man nogle ledere, og ledere bliver nødvendigvis en gruppe, der adskiller sig fra masserne. Øh, det er jo en rigtig observation, men på den anden side, så længe deres placering og funktion er så afhængig af, hvordan der andre mener om dem, så er de meget stærkt bondlagt, og det, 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 det vi vender tilbage til det, altså jeg, jeg kan ikke chokeres af den ulighed, vi har i Danmark i dag, det er måske, fordi jeg har et en voldsomt perspektiv på det, men der er også det med omkring ulighed. Det er bedre, Det, det er mere centralt at fokusere på, hvordan fungerer det? Hvad er det for nogle mekanismer, som gør, at de folk der er i bestemte positioner. Jeg tror ikke vi undgår, at folk i bestemte positioner for eksempel, at de folk fungerer ordentligt i forhold til de andre, ja. ikke at bruge de bestemte positioner til at hoppe penge op på en konto i Bermuda eller hvor det er. Men der er vel en udfordring i, at, at magt det tror jeg, der er mange studier, der har vist, skaber afhængighed. Så det er godt, at du går ind i det i fagbevægelsen først, til at starte med, at du skal bare skabe meget mere lighed, men så bliver det pludselig måske meget rart at have nogle privilegier selv, altså, så der er så netop det her med så at fastholde status quo. Men jeg kan ja. se, at du også har en kommentar, Christoffer. Ja, jeg har lige faktisk skrevet en, en hel videnskabelig artikel om præcis fagbevægelsens rolle i, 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 i magtlinjen. Hvor kan man der, finde den henne? Er den er det, er det offentligt tilgængelig? Den kan man finde i uh, Politics and Society, som er et tidsskrift, jeg har skrevet den sammen med nogle, nogle gode kolleger, blandt andet en arbejdsmarkedsforsker, som ved endnu mere om, om fagbevægelsen. Men noget af det, som er interessant, som vi kan se, det er, at det ikke bare er fagbevægelsen, der kommer ind. Det er bestemt det var ikke tilfældigt, at det var Claus Jensen, der var den mest centrale, en af de to herrer, jeg lige pegede ud. Fordi i 2012, der var den mest centrale person, øh, også en, der hed Jensen. Og han var formand i det samme fagforbund, nemlig Dansk Metal, men han hed altså Torgild til fornavn. Så, så det var ikke bare tilfældige fagforeningsfolk, der er centralt placeret. Det er nogen, der har skabt nogle helt centrale alliancer, og det er jo øvrigt også, man kan sige, Dansk Metal, som uden at fornærme nogen, man kan sige, er en meget kompromissøgende fagforening, som har en meget stærk alliance med dansk industri, og også nogen, som laver det, vi vil kalde politik i, de, i korridorerne. De er ikke særlig meget ude med buller og braske i pressen og, og lave historier. Så på den måde kan man også sige, det kan også være en svær position, fordi når man er det, er det måske også sværere at mobilisere sine medlemmer, fordi man er afhængig af den der støtte, så på en eller anden måde kan man blive fanget mellem to tråde. Men lige præcis dansk metal får så så gode lønstigninger til deres medlemmer, så måske kan de gøre det alligevel. Men nogle af de andre, som, det kan også være et dilemma, at hvis man træder ind i de her netværk, så, lige netværk, så kan man sige, så bliver man også bundet af dem. Så man får en masse muligheder, men man bliver også mere bundet af dem, som begrænser ens handlemuligheder, og som på sigt måske kan gøre, at den, den gamle LO får øh, øh, man siger, ord om, at vi har sejet os selv ihjel, at, at det kan godt være, at, at det kommer vi måske til at se i løbet af de næste 30 år, at, at det er meget vanskeligt at opretholde en position, og det kræver nogle helt, helt bestemte andre samfundsforhold, før det kan lade sig gøre at have en position, hvor fagbevægelsen er en del af eliten. Men det har vi i hvert fald, hvis vi kigger i vores data, nok haft i Danmark, i hvert fald de sidste måske 90 år. Så, så det har trods alt været en relativt stabil ting, men det er ikke sikkert, at det er, det er noget, der kan lade sig gøre på det, det, hvad man siger, det historiske perspektiv, som kun arbejder med, nemlig det er mange år årige perspektiv. Mm. Der ved vi ikke endnu, om det er fagbevægelsen en del af sådan en slags lille historisk mærkelig parentes. Øh, så eller, der ligger i fald et paradoks der, som hun, ja. som hun faktisk lidt beskriver. Men det er også fordi, at, at vi kunne tale lidt om den metode, for det, som du siger, ikke? der er det med mavefornemmelserne. Du, du, arbejder hårdt for at undgå mavefornemmelserne ved at lave en stringent analyse af et dataset. Men mavefornemmelserne kommer jo om, igen, når man skal beslutte, hvad det er det for nogle type data, man putter ind overhovedet, begynder at analysere metodisk rigtigt. Og ved at fokusere på netværk, ser man et bestemt aspekt, som handler om, at alle dem, der er kan man sige, mellemmænd, formidlere osv., simpelthen i kraft af, hvad deres arbejde er, kommer til at stå meget centralt. For eksempel embedsværket? Ja, men også lidt de der fagforeningsfolk og de der organisationsfolk, fordi hvad laver de andet end at sidde i telefonen og prøve at snakke med hinanden? Fordi det er det, der er præcis deres job. Mm. Øh, og, og det fanger man så et meget stærkt billede i. Det er jo sådan et røntgenbillede, som siger en ganske bestemt egenskab, meget skarpt afbildet. Så er der så andre egenskaber, som man må stå mere tøvende over for. Hvordan fanger vi så dem, og kan vi bringe de forskellige analysemetoder? Øh, i forbindelse med hinanden og sådan nogle ting, som øh, vil være, kan man sige, den næste udfordring, hvis vi skal forstå i dag, hvor Jeg vi tror, har sådan meget, data. meget det, vi ser, når vi ser, det er jo ligesom, hvem er det, der er vigtigt at involvere, når der skal noget, der skal koordineres? Hvem er det, der er nødvendigt at, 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 at sætte i spil? Og man kan sige, fordi det er vigtigt, og fordi de her mennesker ikke har så meget tid, så har man ikke tid til at invitere alle mulige tosser indenfor. Så man kan sige, dem, der kommer ind der, de er på en eller anden måde vigtige at få med, der kan også godt stå nogen udenfor, der ikke er vigtigt at få med, men, men på sigt kan man sige, der er det enormt problematisk, hvis man har en elite, som ikke har nogen berøring med de her netværk. Så får man dem ikke mere, så får man nogle situationer, der kan lede til borger. Men har vi ikke da et problem, så jeg tænker, jeg, at, at en øget centralisering, det vil vel altid give mere risiko for, at magten centreres. Ikke? Nu har vi fået skabt middelag i regionerne, eller de amterne og skabt regioner. Vi så også på kortet her, at flere og flere måske bosætter sig bestemte steder i nord for København, og København bliver i øvrigt for dyr. Har man så ikke et problem, at vi nærmest lever sådan i ghettoer adskilt, hvor man netop så ikke har berøring med mennesker, der, der ikke er en del af eliten, og, og hvad kan man gøre ved det? Jeg vil sige, jo, det har man muligvis. Eller meget sandsynligt ikke, det er jo den, den, den faldgruppe, der er i det. Og jeg ved ikke, hvad man kan gøre ved det. Fordi øh, det handler jo blandt andet om de store små tals lov. Når det tilspiser i nogle beslutningsprocesser, som for eksempel hvis man siger det handler jo om, hvilke idéer skal cirkulere mellem erhvervsliv, regering og folketing. Så er det ikke ret mange mennesker, der har de formelle hierarkiske positioner i toppen af firmaerne, i toppen af regeringen osv. Så der kommer de hierarkiske mekanismer ind, og netværksmekanismerne er en en måde at modificere deres funktion på, så det er faktisk en måde at udsprede det fra det ganske lille, at nu skulle der havne på fire ministres bord at tage stilling til, mm -hmm. og ti direktører, plus det løse, som måske innoverer en et eller andet fra bunden, som man ikke har kontakt til. Helt kort, så når vi lige et spørgsmål mere, Kristof. Ja, jeg tror, hvad kan man gøre ved det her med folk? Der synes jeg jo, at, at noget af det interessante er, både at kigge, hvad der foregår lige nu, og foregik for meget lang tid siden. Hvordan håndterede man det her, da demokratiet blev født i de gamle? Øh, af øh, Antikens Man håndterede faktisk det her ved at vide, at man var nødt til nogle gange at få øh, hvad man sige, almindelige borgere ind ved at trække lod. Det kan vi også se, at man begynder at, at tage op igen, den idé, i, i Frankrig i forhold til klima. Vi skal også have måske have i Danmark. Denne her idé med at sige, kan vi lave en modvægt til denne her eliteselektion, hvor vi har en meget snæver gruppe, hvor vi også får idéerne diskuteret blandt en gruppe, der ligner befolkningen repræsentativt, det, er, hvad man siger, det er en af de hvad man siger, mm. værktøjer, man kan mm. bruge for at modvirke det her, den her eliteoste ja. det nogle gange kan ende i. Og nu er der, der er to øh, spørgsmål, jeg egentlig godt kunne tænke mig at nå, men så skal vi svare lynhurtigt. Den ene fra historie historiestuderende Anja Langkov Nielsen, der siger tak for et glimrende oplæg. Og hun. Der er et par spørgsmål, men jeg tager lige det, det, det sidste af dem. I hvilken periode af historien har de, som G. Lins, Gunnar Linds præsentation benævnte, som den store gruppe af mennesker for eliten, gjort mest oprør eller modstand? Kan man sige noget om det? Er der sådan nogle klare kendetegn, man kan sige, der gjorde de oprør, der gjorde de oprør igen, og på grund af det er det? Altså netop de hierarkiske spørgsmål. Da adelsvinden falder og enevælden kommer, det er jo en, der er en klar konflikt, som står omkring adelen på den ene side, borgerskab og gejstede, de to elitegrupper lige nedenunder. Øh, meget stejlt imod hinanden, og det ender med, at adelens privilegier bliver nedskruet, og de andre får nogle andre. Altså, det, bliver, det er fuldstændig meget stærkt fokuseret på den ulighed. Man kan godt sige, at de der spørgsmål om adels forrang og, rangsystem og sådan noget, spiller en rolle ved grundlovens indførelse. Men der er en meget mere glidende overgang der, fordi det er allerede tyndet meget ud. Altså, de store slag er slået på mange måder i sent 1700-tal uden nogen revolution. Og de, de samme mennesker, han har sagt, fortsætter rigtig meget på den anden side af grundloven. Det tager en generation eller to, mm. før der for alvor bliver ændret på det. Sorry, så, der Sorry. skal altså så noget så 1660. Mere. Så 1660. 1660. <laughs> og, det, og det kunne man diskutere meget længere også netop, hvad der sker i Frankrig lige nu og så videre. Så er der lige et helt sidste spørgsmål. Jeg tænker, det går nok til dig, Christoph. Hvor placerer Danmark sig på, verden, på verdens elitekort? Kan man sådan sige, at Danmark med i Eliten på verdens elitekort eller hvordan ser det ud? Kan man svare kort på det? Altså, vi er jo en forster til Wolfsburg øh, på mange måder som, som samfund. Ikke? Vi er et lille samfund, og, og man sige, noget af det, vi sidder og, og leger med nu også, det er at prøve at, prøve at kigge på globale eliter. Ikke? Og der, vi, vi er et lille land, man kan sige, der begynder at tegne en form for global super-elite med udgangspunkt. Lidt i USA, også i Storbritannien, med tråde til især Holland og Schweiz der er vi sådan stadig sådan en lille smule øh, med på siden, men det er, det er i Vesteuropa og i USA, det er, og, Dan, og hvad man siger, i forhold til vores lands størrelse, er vi, er vi hvad man siger, meget fint repræsenteret der, men, men, der skal vi jo bare huske, at hvor vi har en top 250 virksomhed i Danmark, jamen, så har amerikanerne 100 og Hollænderne har 10, svejserne har 10 osv. Så, så vi er meget, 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 meget små. Øh, øh, og, øh, og på den måde jo også enormt afhængig af, hvad der foregår i andre eliter rundt omkring på kloden. Mm. Og jeg vil lige så sige til lytterne eller seerne, at jeg faktisk for vej her ind i bilen hørte, at lige nu her har amerikanerne fremsat et lovforslag om, at man skal indføre virksomhedsskat. En til hele verden. Det betyder ikke, at alle lande skal indføre den, men at, at man kan gøre krav på i alle lande og hæve den der virksomhedsskat, og Frankrig og Tyskland vil måske være med. Så det kan jo i hvert fald måske være, være et skridt til at udligne nogle af de uh, forskelle, der er. Men I skal have tak, Gunnar Lind og Christoph Håman Ellersgaard, Tusind tak for at gøre os klogere. Jeg tænker også, at vi med jer som med de forrige kunne have fortsat, og der er masser, der har skrevet uh, tak for. Interessant og god oplag. Der er også flere af jer, der har skrevet tak for en interessant aften, og den tak den går jo altså videre til Videnskabernes Selskab, der som sagt har arrangeret den her aften i anledning af Forskningens Døgn. Og jeg vil lige sige som en lille servicemeddelelse, at på mandag kl. 19.30, der kan I også inde på royalacademy.dk eller på Facebook finde et foredrag, og det er Melone Gram, der er professor i bakteriologi, og som altså kommer ind på antibiotika hvor det viser sig, at antibiotika til syneladende har nogle andre virkningsmekanismer, end vi troede, og det kan måske hjælpe os imod resistente bakterier. Så det er altså på mandag klokken 19.30, at I kan se det. Og ellers så vil jeg bare herfra øh, sige tusind tak. Selvfølgelig tusind tak til alle de seks superkloge hoveder, der var med. Tusind tak til jer, fordi I fulgte med, og tak for de spørgsmål, der kom ind, og så må I have en rigtig dejlig aften.